Okay, was haben wir? Aber ich muss mal wieder. Okay, hallo? Have Flexi. Wir haben ja live, den uns hier gegangen ist. Ja, live. Kannst du folgen auf meinem Kanal? Ja, ich habe da allerede en gang. Ja. Tomato spiller med lige for ja, noget tid siden. Livestream fra Emil, sådan der. Jeg er kommet med. Jeg skår hej nu. Okay, join mig. Ja, hvad så, Adam? Jeg er live. Nå, du er kigget. Okay. Emil. Ja, han tager med, han skal bare lige være med. Ja, ja. Okay. Og Adam, går lige det er mig, der lige har skåret hej. Nå, det er dig, der har skåret hej. Mhm. Jeg går lige på min YouTube-kanal, så jeg skal lige give dig mod. Jeg er inde på din YouTube-kanal. Ja, jeg er inde på din YouTube-kanal, så jeg må jeg også godt få mod? Nej, jeg lov. Nå. Ikke for noget, men jeg har været, hvad hedder det, fra Marcus H.D. og sådan noget. Ja, han var meget lille stream. Nej, det har jeg ikke. Tænk bare lige, lille fanboy. Mor, kald lige på Eddie. Hvorfor er min mic så lav? Jeg ved fucking ikke, hvorfor min mic den er så lav. Sådan der. Jeg skal fucking tale så højt, søst. Skal vi spille en squat, eller? Jamen, jeg skal lige en vej, okay. Og så spiller vi, hvad hedder det, custom. Han er da ikke custom, gør der han. En af mine venner har. Nå, okay, han er ikke. Var det ham der? Han er da ikke custom, gør der. En af mine venner har. Eller var du inde, og jeg er inde? Var det ham der? Prøv lige to sæt, dreng. I did it. Boom.
Der backplane derfra. Hvad? Jeg deler lige den. Eller, kan jeg det? Jeg deler den på Movistar. Ja, jeg kan dele din video. Jeg deler den på Instagram. Fordi jeg har mange følgere på Instagram. Hvorfor er det min... Hvorfor er det i... Hvad er det i... I min titel, der står live for min ris? Jeg skriver i titel... Hvad? Nu jeg skulle bare lige se, om du havde givet mig godt. Det kan jeg ikke være hele tiden. Det skal du. Det kan præcis nemlig godt. Emil, jeg kan sgu da ikke sidde og spille Fortnite, mens jeg har min stream åben. Du har hentet din telefon eller noget eller andet. Nej, for det er spild af strøm, Emil. Så skal du sgu da ikke være mod. Det er ikke. Men så har vi lige nu. Hvorfor sletter du hans beskab? Nå, jeg skulle bare lige se, hvordan man gjorde i mig. Men hvor står det, man kan time out? Jeg skal lige vide. Der er sådan en, der hedder, placere bruger i timer. Den skal du ikke trykke på. Nej, nej. Jeg prøver godt, fordi min gamle trykker på den. Fjern. Og nu fjernede jeg den bare. Se. Kom senere. Kommer senere. Må jeg godt være på godt? Ved du hvor kastanjevej alene vej ligger? Hvorfor? Ja, men der var en hund, der var løbet hjemmefra helt op fra helt over til Hvidetjørn. Og så fandt vi ham. Vi troede det var vores nabos hund, så vi... Nå, pladsen du kan, eller sårlig, eller hvad? Ikke nyt i min stream, jeg kan høre Eko. Hej da! Oh, ja. Der er mange her, altså. Nå, han lige ved. Jeg ved ikke engang, hvor mange gange, jeg har været mod for en, faktisk. Jeg glemte det. Men det er mange gange. Ej, okay. Ja, jeg er død. Jeg er død. Ja, jeg er død. Tak for lort til at spille. Jeg har kun en sniper. Giv mig den. Ja. Nej, jeg gider sgu ikke have en med 16 skud. Jeg er som gen. Hey, jeg dræbte ham lige. Jeg prøver at komme hen til jer, drenge. Du er også big shit. Ja, jeg kommer, drenge. Jeg kommer. Der er en, der healer. Reboot van. Skyder ham bare med sniper. Nice. Ja, der kommer en til der. Han har ramt 17. Jeg tror... Fuck, jeg er lagt på, man! Så blev jeg lige spammet på siden, ikke? Var det godt, der var han? Man kan bare slet ikke høre mig. Hvordan kan man skrue op for ens mic? Man kan bare overhovedet ikke høre mig. Du har jo det der på dit headset, hvor du kan skrue op. Det burde der være. Det virker ikke en skid. Prøv at se. Prøv at se her, hør.
Lo, det virker slet ikke. Altså. Nej, det er blevet dårligere, hvis man kan sige det sådan. Det virker bare, det pisser til ham. Hallo, Elle? Ja. Skal vi spille custom? Ja. Jeg er live. Okay, nice. Hvorhen? Kan du... Ikke på YouTube. Jo, jeg er på YouTube. Du har 13 subs, bro. Hvad mener du? Der kommer ikke nogen seere ind. Jeg har 15. 15, altså. Han har brugt hele dagen på at gå rundt og sige til folk, at de skal sub. Ja, det ved jeg godt. Jamen det er fordi jeg skal lige hjælpe til at livestreame på et tidspunkt, så jeg kan. Jamen Adam, han gider ikke rigtig ham, og jeg ved ikke lige hvorfor. Så du vil ikke være med til custom eller hvad? Jeg har to andre, der gerne vil være med. Jo, jeg vil gerne være med, men det og siden jeg skal du lige siger, hjælpe til at kunne livestreame. Siden du siger at du har 1150 subs, så kommer der i hvert fald også 30 seere ind på din. Ja, det gør der også, men jeg kan ikke livestream på min... Jeg kan ikke livestream på min main account. Hvorfor? Fordi jeg blev bandet for sidst, med der en eller anden, der sagde... en eller anden... inden i mit party eller sådan noget. Sagde indord nok eller sådan noget. Jeg synes i hvert fald, jeg var bandet for racisme. Nå, så bare lige liv, så vi kan spille det. Så sætter vi en kode ind, og så jeg har jeg nogen, der vil med. Sige nogen. Adam, bare kig på min side. Men så skal, også, så skal der altså også join nogen. Mm. Du skal bare gå live. Altså. Kan jeg ikke lige være med? Jo, men du skal bare... Jo, det er os tre. Jamen, så... Vi skal kun være os tre, der skal ikke være flere. Nå, men vi... Mig og Not Elle, vi går ind i en alene, bare os. Nej, ham der X, ham der Hvad var med i min? Jamen, bare lige kan I ikke bare gøre det squad? Nej, så er der kun en anden ud over os. Men hvad nu, det er Adam, ham der Adam og ham den anden. Det er kun mig, mig er lige så flexet, der skal være lobby sammen. Nej, det er kun dig og mig, så er vi flere inde, så er vi tre andre inde, altså. Okay, fint nok, men så kan jeg være sammen med A. Hvem skal jeg være sammen med? Mig, men I sætter den bare på duo, Er sammen med Adam, eller hvad? Ja. Vi skal bare lige leave, gutter. Hvad skal koden blive? Flexi, du bestemmer hvad hedder. Nej, hallo. I'm not hallo. Elle. Nej, I skal gå ind på... Hvad skal koden blive? Flexi? I skal alle sammen gå ind på min YouTube-kanal, og så gør vi det. Ja, men hvad bliver koden? Det hvad jeg skal være sammen med. Ja, det aftaler vi lige. Hvem er det, jeg skal være sammen med? Nej, koden den bliver bare flexi. Koden den bliver flexi. Ja, join mig, når det eller. Okay, hvis så... ja. Nice. Okay, det er duo. Der er lige meget lige til party leader. Ellers kan ja, vi. Ja, du er party leader. Bare sådan. Koden bliver flexi. I kan bare kigge, hvad koden er. Koden er flexi. Altså det er mit navn heroppe. F-L-E-X-Y. Og hvad hedder du på YouTube? Emil Ries. Der er tre, der sammen. Ikke så meget. Bare sæt den på du. Har du custom kode i? Flexi. Og det er... Koden er flexi, boys. Ja, jeg skriver det ned i chatten. Du må tage en kode. Altså, har du skrevet en F, L, E, X, Y? Ja, nice. Det har jeg. Og det er duo. Men vi skal jo ikke fight.
Nej, nej, det bliver skin contest. Alle sammen temaet derude, kan man høre mig? Hvad så? Er det dig eller der skal hey? Nej, nej, kan vi ikke bare lave... Okay, okay. Nej, du alle... nej, kan vi ikke bare lave hide and seek, så finder vi. Nej. Jo, kom nu. Hide and seek. Nej, vi laver skin contest. Men der er jo næsten ingen med, det er ikke særlig sjovt. Nej, så spiller vi bare normalt, jo. Nej, hide and seek. Eller et eller andet. Der er fire inden nu, der er fire inden, der er to andre, alle sammen. Nej, ikke hide and seek. Det er sjovt. Jo, det er sjovt, for så skal vi finde den. Kom nu. Nej, vi spiller bare nummer 1. Inden vi spiller skin. Nej, du... Der er bare fire inden nu. Der er bare for nogen. Og så spiller vi normalt næste gang. En gang hide and seek. Det er fint. Okay, chat, vi spiller en gang hide and seek i den her runde. Den her runde, det bliver hide and seek. Og hvis der er flere, der skal være med, så bare sæt koden ind. Og det er du. Og koden er Flexi, som jeg har skrevet i chatten. Jeg subber lige til det. Søg den subs. Tak, tak. Flexi boys, kom så. Nu er der kun to inde. Hvorfor livede du Adam og... Er koden det der Flextronics, eller hvad? Nu er der fire ind igen, skal jeg ikke bare starte nu? Nej, nej, vi skal lige... Jeg har fem på min serie. Jo, bare start det, start det. Jo, okay, jeg ved ikke lige, hvem der kommer ind. Okay, det er på hele verden. Ja, det er på hele verden. Ja, hele verden. Men I kan se, hvor vi lander, så det er dumt at lande det samme sted. Men man må ikke bygge, når man dør. Man må ikke bygge. Og man må heller ikke skyde os. Men I, I skal bare prøve at flygte, I skal bare prøve at hoppe og prøve at komme væk, når I bliver skudt på, ikke? Men man må ikke bygge, når man bliver skudt på. I må heller ikke skyde mod, når I bliver skudt på. Ja. Og når vi siger, I er fundet, så er I fundet, okay? Ja, det er Adam og Ergil. Jeg lander bare lazy, fordi jeg ved godt, de ikke lander der. Nej, kan vi ikke... Ja, det gør de ikke. Kan vi ikke lave en bestemt by, man skal lande i? Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Okay, fint. Bare hele mappen så. Hele mappen, guys. Ja, så kan vi også lige noget loot. Sådan noget. Ja. Jeg får mig bare mat alligevel, hvis nu der er nogen, der skulle blive. Ja, det tror jeg. Bare for en sikkerheds skyld altid. Bare bliv ved med at være på min stream, Adam, og hvad hedder det? Eller... Adam, ja, bare bliv ved, gutter. Adam, kan du lige sige... Senere kan vi få mange flere ind, gutter. Det er fordi, jeg kan live stream lige nu, men om en time, ja, burde jeg få en... Adam. Og min team burde jeg få en, der har jeg betalt af en eller anden fra, hvad den hedder, Københavns L-komedier, som kommer og hjælper mig med det, så og min team burde vi få mange flere seere indgutter, men bare blive ved, koden den er flexet i alle gamesene, og efter nej, vi laver hide and seek nu, det kan godt være, at vi laver noget så... på nogle af gamesene, hvis der er nogen, der snyder og sådan noget, så bliver det ikke særlig sjovt, yeah. Og så laver vi det nogle gange om og sådan noget. Ja, ja, men hvad hedder, jeg har en idé, eller nej, der har men hvad hedder, i det her, der laver vi hide and seek, ikke? Og så i næste gang, så skal I bare skrive noget til en fashion show, scrims. Og hvis det bliver scrims, så er det sådan, efter tredje zone er lukket, må man først skyde. Så efter det her game, så skriver I bare, hvad I vil, og så er det det, der får, det der skriver flest. Jeg tænker bare, vi skriver, vi siger efter, ja, hvis I skriver et af the fashions, nej, gutter, sig lige, hvis det er et, så er det fashion show, to, så er det scrim, og tre, så er det bare helt normalt. Så skriv et i chatten. Skriv et i chatten, hvis I gerne vil spille fashion show efter. Spil to, hvis I gerne vil spille scrims. Og så skriv tre, hvis I bare gerne vil spille normal. Nå, for det første, så skal vi også lige, hvad hedder det... hvis der I har nogle venner, I kan invite, så bare sig til dem, at koden kan være det her. De kan gå ind på min stream. Så vi kan være flere end bare fire ind i sådan en lille bitte kostum her. Fordi det kunne være ret nice nok. Så skal I bare, hvad hedder det... I kan bare for eksempel invite nogle venner eller sådan noget. Og så kan I sige, hvad kosten går med i due, og så kan vi gå ind på min stream og sådan noget. Og så kan vi være flere ind i en runde. Så må jeg hellere gå ud og lede. Og I må gå rundt på hele mappet. Så har jeg skrevet i chatten. Så skriv, læs i min kommentar, så skriv det, I gerne vil. Ja. Vi skal også lige... jeg skal lige have normal af jer, før jeg begynder. Jeg har en grøn. Jeg er klar. Jeg har en grøn. Ja. Yeah. Men I må gemme jer overalt på mappet, men husk, I må ikke bygge. Og I må heller ikke dræbe. Og det er den, vi først nokker.
har vundet. Og så, nej. Den, vi først nokker, er ude, og så ham, der er tilbage efter, han får lov til at dræbe os, fordi han har vundet. Er du med på den, Flexi? Ja. Nice. Eller Emil, eller hvad du gerne vil blive kaldt. Emil. Bare kald mig Flexi eller Emil, jeg er ligeglad. Jeg tror Adam, han lidt er landet heroppe på det her sted. Det er sådan lidt... Fordi Adam, han flyer lande deroppe eller sådan et eller andet. Jeg gætter bare. Adam, får lige skrive, hvis det er rigtigt. Adam, får lige skrive, hvis det er sådan helt ærligt, ikke rigtigt. Jamen, han gider jo ikke at skrive, hvis det er rigtigt. Det er jo dumt, han skriver bare nej lige meget hvad. Altså, fordi hvis han skriver ja, yes, det er jo dumt. Altså. Silent hang. Nej, nej, nej. Nå, hvordan kom du så hurtigt derhen? Der er jo heller ikke nogen. Mener du det? Nej, hvordan kom du så hurtigt? Jeg tog bare floden, det gik bare. Gæt hvad jeg lige fandt. Hvad fandt du? Det kan vi jo se, jeg har marked en gang. Kan du se det? Nice. Det er det, der er kommet tilbage til spillet. Ja, det er sygt nice, det er tilbage, seriøst. Nej. Hvad? Lazy? Nej. Han er ikke... Han skrev nej i chatten, så han er ikke... Men Adam, jeg har lige skrevet... kig på min besked, så skriv 1, så skriv hvad du vil. Skriv 1, hvis du gerne vil spille fashion show. Skriv 2, hvis du gerne vil spille scrims. Og skriv 3, hvis du bare vil spille helt normalt. Hvor du bare skal forestille dig, at det er et solo game, og der ikke er nogen regler. Hvor man bare må skyde hinanden. Men jeg glæder mig til ham der el-komedian kommer, sådan, så vi kan få lidt flere serier. Men okay, du skal bare blive ved med at spille. Adam, han skriver 1. Okay, Adam, så han vil gerne spille fashion show. Han vil gerne spille fashion show. Adam, så har vi én stemme på fashion show. Ja, vi skal bare være lidt flere inden, fordi vi skal bare være lidt flere inden. Men hvad hedder Emil, når jeg starter min, eller når jeg får ham der el-komedian ud, ikke? Så skal du også stadig streame, fordi så kan vi få endnu flere serier ind, jo. Så dobbelt streamer vi. Ja, så dobbelt. Og Adam, hvis jeg at ham der din ven der, han mangler, hvad hedder det, ham der Eagle eller andet, så kan han bare lige gå ind og kigge på min Men skal vi ikke sige, der skal være 15 inden, før vi giver vinder, før vi giver vinderen shoutout, eller mod? Nå, men der, jeg ser bare, altså, jeg vil bare sige, før vi spiller fashion show, der skal der i hvert fald være 10 inden. Det er ikke så sjovt. Ja, 10 inden. Det er ikke så sjovt. Ja, nu. Ja. Men gutter, den der først bliver knocket af jer, så skal I selvfølgelig ikke hele det dumt. Fordi hvis nu jeg knocker for eksempel Alexa... Nej! Der var ikke, jeg blev knocket! Nej, han døde ikke, han blev knocket, han har stadig... Hvis Maiden ikke healer, det er klogt, fordi så er han jo vundet. Men jeg vil være, Adam, bare arrive, Adam bare arrive. Ja, ellers er det ikke sjovt, fordi vi vil gerne lige prøve at finde jer sådan noget. Så bare arrive, Adam. Ja, jeg ved fandme ikke, hvor de hjemme. Men hvad nu hedder, for eksempel hvis nu Alexa han bliver knocket, ikke? Så hvad hedder, så har Adam vundet. Hvad mener du? Er det ikke Eagle? Han ikke? Bare kald ham Snutty. Det kalder jeg ham, for det hed han på sit førnavn. Eller det er navn han hed før. Det han hed før. Hov, hvad hedder det? Ej, men nu, jeg giver dig lige mod, så kan vi se, så ved du at du Ej, men nu, hvad mener du? Der er sgu da ikke nogen, der har skrevet din chat. I'm not Elle, mener jeg. Nå. No. Der giver jeg lige mod, fordi så kan du ja. Ja. Bande, hvis der er nogen, skulle komme ind. Nej, ikke bande, bare... Hvis der er nogen, der skriver i den grimt eller sådan noget, bare time. Ja, jeg har styr på det, Du skal ikke bande den på stream, hvis By the way, der ligger... Big... Du er hele vejen derop. Altså... Hvad så? Altså, jeg ligger et big her, men altså... Du finder nok jeg et til. Jeg prøver bare at finde den, seriøst. Det er fandme svært, det her. Ej, ja, jeg vil nok gætte på, at de landede Salty eller Sweetie. Jeg tror faktisk, de landede Weeping, for at være helt ærlig. Men vi har i hvert fald én stemme på fashion show. Så hvis I bare kommer ind, bare skriv også ham der. Har en YouTube-kanal, ham der, Alexa. Ja, nu er de, jeg flipper. Jo, han har en YouTube-kanal med 72 subs, tror jeg. Jamen, så siger han, skal gå ind og skrive 1, 2 eller 3, sådan, så vi kan få flere stemmer. Jamen, han er ikke inde på min YouTube-kanal. Adam, se lige til, hvad hedder det, Snutty, at han lige kan gå ind på min YouTube-kanal. Ja, så kan han lige skrive, hvad han føler for. Eller bare lige skrive, hvad han har lyst til.
Så rip den, der bliver knocket først. Forvej, hvis vi... Hvis vi sniper dem begge to, så det på samme tid, de dør. Og så får vi vundet. Så kan vi jo ikke se, at den har vundet, jo. Okay, jeg tror, de er i weeping. Men jeg tror, de kommer til at gemme sig herover. Vi kan jo bare kigge i chatten, hvad der står først. Altså, hvem der står først, hvis jeg kan godt finde ud af det. Ja, det er rigtigt nok. Jeg ved sgu ikke, hvor de er henne, mand. Okay. Nej, jeg gætter på, at de er i weeping. Nu kommer zonen tæt på, og som sagt, ja. Adam og dem, der nu lige er med herinde. Adam og Snutti, I må ikke have guns. I må ikke have guns, fint. Altså, I skal ikke bare skyde os ned. Altså, I må gerne, men jeg vil også sige, I skal ikke, for det er en chance at tage, hvis I skyder. Men I må ikke skyde, I må heller ikke bygge, men det I gerne må, det I må gerne tage launchpad og launchpad væk. Det tæller ikke som at bygge, jeg ved ikke, om man bruger mats på det. Men sådan noget som rotation må man gerne bruge. Så det er det, der kan redde en meget. Hvorfor bliver de knocket af forhold, altså? Hvad er det der? Og snudt i revive ham, fordi så altså, er det ikke særlig sjovt. Hvad laver du? Ja, hvorfor bygger du op? For at kigge, og se om jeg kan finde den. Altså... Halle, du skal lige lade være med at skyde mig ned, ikke? Skyder dig ikke ned. Tak. Jeg tror ikke engang, en sniper kan ramme herfra. Kan tror jeg godt, den kan. Hvor er I, chat? Er det ikke kun på PC, man kan få den der kinesesmiley? Kinesesmiley? Hvad mener du? Den der, du har efter Flexi. Jo, det er det. Så har du... Du skal egentlig bare gå ind på Safari, og så kan du søge, hvad hedder det... Så kan du søge smileys, eller sådan et eller andet griner smileys. Ja, du... så skal du bare kopiere det. Ja, præcis. Ja. Så det er ikke noget, man kan gøre på tastaturet? Nej, det er ikke noget. Nej, det kan man ikke. Det... Åh, jeg kan seriøst ikke finde jer, det er sgu da træls. Husk også at skyde efter buske, måske. Har du en sniper? Ja, det har du. Ja, jeg har en sniper. Så zoom ind på nogle steder, i stedet for bare at stå og kigge. Jeg kommer også op nu. Jeg er bare sygt bange, fordi vi skyder os ned. Hvis vi skyder os ned, og jeg lander med launchpadden, ikke? Fuck, det kunne være sygt. Men her, hvis nu på, du ikke editere mig ned, ikke? Om når det er. Ja. Jeg kunne også sagtens edit der, men altså... Hvor er de, mand? Kom nu med den næste zone. Okay, Adam. Skriv i chatten, hvis du kan se os. Skriv i chatten, hvis I kan se os. Det er sgu da... Det bestemmer jeg selv. Skriv ja, hvis du kan se os i chatten. Sidder. Hvis jeg rammer nu, ikke sidder jeg sgu ikke. Ej, det er spild. Hvor mange sniper skudder du? Skud du lige efter en busk, eller skud... Skal vi prøve at lave bare noget? Jeg gjorde sådan her. Ja, fordi hvis vi ramte det, ikke, så er det godt sygt. Ej, okay. Adam, skru lige ja, hvis det er, at, hvad hedder det... Han kan se os! Han har skrevet ja! Han kan se os! Okay, Adam. LOL. Jeg tror godt, de kunne finde på at sidde inde i hotellet. Ja, det tænker jeg også sådan lidt, ja. Men de er ikke inde i zonen, så. Lad os bare. Så skal vi holde øje. Hold øje. De sidder sikkert ved et vindue. Så der de sidder under os. Ej, jeg tror sgu en af dem sidder nede i pladsen. Jeg holder bare øje med hotellet. Der kommer altså ikke nogen. Der skal i hvert fald stå nok out by the storm. Vi er inde i zonen, vi kan bare stå heroppe og have en lukke. Ja, vi kan bare stå op. Der lander et airdrop lige herovre, kom. Ja, og der er ingen byer inde i zonen. Nej, okay, airdroppet er dernede. Så gider vi sgu. Der er ingen byer inde i zonen, så hold øje med pladsen, hvor de nok kommer ud. Det er dig, der har bygget der, ikke? Jo, det er mig. Okay. Men jeg tror godt, nogle gange de kunne finde på at sidde, for eksempel inde i Dockhouse, og så sidde på badeværelsen, for der kan de jo se os. Ja, det er fordi, jeg ved, at jeg alligevel heller ikke helt. De aner mig, men jeg tror, de sidder under en trappe et eller andet sted. Har jeg lige fundet dem? Nej, okay. Men hvor kigger du hen? Martin, skriver, der, hvor du kigger han hen? Han skriver, jeg kan se dig. Skriv lige, hvor han du så det. Han sidder nok hernede. Han skriver, han sidder nok hernede.
Åh, oh, oh, prøv lige overvej det derovre, prøv lige overvej det derovre. Fuck dude, kan du lige komme ned og rive mig? To sek. Nej, han skal komme ned og rive mig! Dude! Jeg kommer ned, det var bare lige... De sidder og sløber med fisk ude i zonen. Nej! Nej! Please, jeg lander! Jeg fucking landte den! Det var min! Nej! Klip det, klip det, klip det! Klip! Rave mig! Det var ikke engang mening! En eller anden klip det der, seriøst! Hallo Adam, klip det der! Adam, klip det der! Jeg faldt ned! Og så... Nej, stod du og kiggede på mig, mens? Ja, jeg kiggede på dig, det er klippet! What? Du, må jeg godt fire-droppe? De sidder ude i zonen! Så Adam han siger, ja, du kigger på mig. What? Jeg tager altså op. Fuck, hvor er det sygt, det der. Vi har været døde lige nu, det siger jeg. Åh, en YOLO, mand. Hallo, de sidder bare ude i zonen, siger Adam. Skal vi gå op igen? Nej, han kan ikke klippe det. Skal vi, drenge, skal vi gå op igen? Fordi jeg har, De sidder ikke i sløbe med fisk, det er jo bare en joke. Du, kom. Jeg har her. Kom. Jeg har en launchpad med, hvis der vi skulle et eller andet. Nej. Jeg tør ikke at gå derop, synes. Jo, jeg går sgu derop. Launchpadden er jo alligevel også lige nede ved siden af. Så det kan godt være, vi kan. Det er rigtig nok, men altså, jeg tør ikke. Altså, hvis der ikke var launchpad i spillet nu, ikke? Holy shit. Fuck, det var vildt, det der. Og det var, jeg sværger på min lyd, det var ikke med vilje, jeg faldt ned. Det var ikke med vilje. Du havde sgu også callet det. Ja. Yeah. Ja, jeg har set dem! Derovre, du! Du har fundet! Du har fundet! Nej, men du skal jo nakke ham! Det er jo ikke at finde ham, du skal nakke ham først, I må gerne finde. Lad være med at skyde, I har fundet! I skal lade være med at skyde! Lad nu færre! Altså, Adam, jeg unmodder dig! Fuck dig! Fjern mig til her. Ja, du kræfter mig selv, unamne. Vi siger, at I ikke skal dræbe os. Og hvad gør I så alligevel, ikke? Og de bygger endda også. Jeg gider ikke engang spille koste med dem. Jo, hallo. Vi... Ja, lad nu være med at tage mig op, seriøst. Det ender med, at det går ud over Adam. Jeg blokker ham for streamen. Hvis I ikke fucking stopper. Lad nu være, seriøst. Jeg fucking blokker jer for streamen. Seriøst, Adam, du har bare med at sige noget til ham. Jeg blokker ham for stream. Ja, Adam, jeg blokker dig for stream. Ses. Kan vi ikke bare lade være med at spille custom? Bare blok dem for stream. Jeg blokker lige Adam for stream. Men det er kedeligt. Vi skal spille custom. Skjul bror på den kanal. Jeg... Jeg gider ikke spille med Snuddy, han er sådan en fucking idiot. Adam, du kan godt... Du skal lade være med at spille med Snuddy, jeg gider ikke spille med Snuddy, han skal ikke være med. Og bare lige lade ham her være med, drenge, han skal være med. Han skal bare spille mit custom. Hallo, Noah? Noah? Hvad? Vil du være med til mit custom? Vi sidder og spiller custom. Ja, ja. Okay, Nora, kan du gå ind på min livestream? Jeg livestreamer. Hvad hedder den? Den hedder Emil. Nej, så skal jeg. Søs! Snuddy! Nu går du søs væk! Okay, er du klar? Skriver du, eller hvad? Jeg ved. Bare skrive Emil. Ja, fuck ham. Han skal ikke komme med. Jeg gider ikke komme med. Okay, går du ind på min kanal? Ja. Emil hvad? Emil Mellemrum. Ja. Og så Ris. R-I-I-S. Og så bare følg med der, og så kode af det, og det er det. Okay? Ja. Er du inde?
Og det er du, det er du. Hvis I gør noget Nora, igen, ikke søst, I Nora, bliver omkring. Ja, Nora, så bare lige, så bare lige, fordi du kan høre min stream. Og Nora. Det er hide and seek, vi spiller hide and seek. Hvis I ødelægger det igen, så... Ja, hvis I fucking ødelægger det. Og Nora, hvad hedder det... Nora, koden... Hvis I ødelægger det igen, så unfriender Flexia. Ja. Ude for mig. Hallo, I'm not Elle. Kan du ikke bare lige lave Adam, lav lige koden om til... lav lige koden om, hvad hedder det... Jamen, så mute... Nej, så... Nej, seriøst, bare... Så kan du bare sige, seriøst, fordi... Bare lige vent her, jeg joiner lige Adam. Jeg inviter lige Adam. Ja. Nå, Tosik, jeg skal også lige... jeg kommer tilbage om 2 minutter, jeg skal lige nu. Ja, ja. Nora, bare lige 2 sek, han kommer tilbage lige om lidt, og så... Altså, prøv lige at bruge din fucking hjerne, altså. Hvad er det? Ja, du fucking dræber os, dine spasser. Det er det custom? Nej, det er hide and seek. Men det vidste jeg sgu da ikke. Jeg kigger ikke med på din stream for helvede. Adam, han sidder og kigger med på min stream. Men han sagde, at vi bare skulle gemme os. Ja, og ikke dræbe os. Fucking dumme nigger, altså. Det er sgu da fuldstændig utroligt, altså. Emil? Ja? Hvad er det, konen var? Jamen, den er mit navn. Mit navn. Ja. Og det er du, det er du. Bare lad være, okay? Ses, Nora. Ja, ses. Ham er, I'm not Elle. Jeg kunne gøre lige lidt. Jamen, I'm not Elle. Hello, Flexi. Ja, ham der, Nora. Det var altså ikke, det var ikke ham der, lige sagde skyld. Det var ikke ham i hans skyld. Det var bare Adam, der skulle fortælle det. Det var ham, der dræbte mig. Det har han selv lige sætter ind om på stream. Det var ham. Gå videre på stream. Hallo? Nej, to sek. Hallo? Gå ind på min stream, vi spiller custom games. Det var meget sjovt jo, fordi der er ingen med jo. Jo, der er. Der er 3 andre med. Bare join. Gå ind på min stream, dude. Men jeg gider ikke at spille, hvis der kun er 3 med, det er kedeligt. Jamen, vi spiller custom, det er fucking grineren. Jamen, så lige. Bare klik ham, Amnod Elle. Hvis han alligevel ikke gider være med. Ja. Så bare sæt den på due. Okay, drenge, vi laver lige koden om, og det er... Okay, når Elle skal vi lave koden om til ost. Elle? Jeg sagde, jeg gik jer tilbage, og ja, vi laver den bare om til OST. Drenge, vi laver koden om til ost. 1, 2, 3, 4. Ost, 1, 2, 3, 4, nej. Boys. Nej, bare ost, bare ost. Nej, det kan være, der er nogle andre nogen. Okay, bare ost. Koden er ost. Meget. Det er Squad Field, du har sat den på. Kan du lige sætte den på du? Ja, selvfølgelig. Og det er du, og det er, hvad hedder det? Koden er ost. Koden er ost. Hvis I ødelægger det igen, Flexi unfriender. Jeg mener det, jeg unfriender jer, hvis I fucking ødelægger det. Jeg gider ikke spille med jer. For eksempel har jeg ikke slået custom code til. Det er fordi et eller andet er galt. For eksempel Adam blev lige bandet, fordi han ikke kunne finde ud af det. Så kan I bare se der. Der skal man han altså lade være med det. Han er ikke blevet bandet fra min stream, men hvis der er noget... Jeg mener det, hvis I gør det en gang til... Jeg svæver, jeg fjerner jer fra stream. Du, prøv lige at sætte den på dog. Men det skal være på 4 bogstaver åbenbart. Jamen, så koden den er Årsten... Ost 1, 2, 3. Nej, Ost 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 er fint. Og det er stadig hide and seek. Vi spiller en hide and seek mere. Nej, okay. Jo, en hide and seek mere. Okay, Nora, prøv lige at skrive i min chat. Nora, skriv lige i chatten. Kan du lige stoppe? Kan du lige skrue lidt ned for min stream, når I'm not Elle? Ja. Ham der Nora joiner også, ikke? Jo, han joiner også. Joiner også, altså ikke joiner også, men altså joiner game.
Noah, det er du, og koden er ost123. Ost123. Har du en lillebror eller lillesøster? Nej, jeg har ikke noget. Jeg er en. Nej, nice, drenge, okay. Der er to, der joinede. Vi mangler bare lige Noah, tror jeg. Koden er ost123, ost123. 4 ind, det er sikkert 8 om at hjemme, men altså, ja, lad os bare komme ind med en 5'er. Kommer det en 5'er, jeg vil gerne se Noah inden. Og Noah han er egentlig om lidt. Der står 5, når han er på 1 af dem. Kom så, Noah, 1 af dem, så skal du være inden. Kom nu, Noah! Nu! Yes. Ej, så siger vi bare ind i 1.34, det er fint. Jeg prøver lige at invite ham, og se om han overhovedet kan. For det er 2 sek, jeg bliver lige til at accept ham. For han har prøvet at invite mig, jeg tror ikke han kan. 2 sek. Nora, kan du join? Jamen, jeg får kraftet, men jeg ved fandme ikke, hvorfor jeg ikke kan komme ind. Jamen, det er fordi, du har sat den på Doos Field. Sat den på Doos Stonefield. Og så sæt den her. Og så, ja. Hvad er koden? Er det ost 123 eller hvad? Ja, ost 123. Hallo Adam, lad lige være med spam i chatten. Not spamming. Du chatter snart. Er de inden eller hvad, Elle? Hvad? Okay, vi starter den lige igen. Start den igen, boys. Ost 1, 2, 3. Og husk, det er ost 1, 2, 3. Og så don't fill. Fordi vi er kun os. Kom så. Og det er hide and seek. Og vi skal ikke skyde hinanden. Det er os, der skal finde jer. Hvis I skyder os, så er det unfriend for Flexi og et band. Vi har advaret nu. Kan du komme ind, Noah? Ja, 4 inden nu i hvert fald. Ja, der skal stå 5. Der står 5, når den er på 41. Lige kom 41, hvis det ikke kunne være sygt. Kom så. Kan du join, Noah? 41, du vil gerne. Du vil gerne. Noah, så nu. 5. Noah, peace. Noah, skriv lige i chatten, hvis du ikke kan join. Jeg kan ikke join, står der sikkert hjemme ud. No. Skriv chatten, hvis du ikke kan. 1.24. Ej, 1.26. Hold da vent, jeg prøver lige at join ham. Han gider simpelthen ikke. Kan du komme ind? Jamen, jeg kan ikke komme ind. Jeg ved ikke. Og jeg har gjort alt det, du siger, men jeg kan jo bare ikke. Okay, så prøv lige vent. Vi laver det om til squat, bare rolig. Og I skal ikke dræbe os, okay? Ja. Det har den sikkert kedeligt for alle. Kan du så ikke være hide and seek i en by for helvede? Vi vil ikke lave fighting. Fint i en by. Ja. Ja, og så efter fight. Ja, fint. Det kan så være efter fight. Kom her, vær med, og så joiner jeg andre dele. Ja. Jeg skal lige kunne join, I'm not ill, drenge. Vi laver bare normalt, vi lægger hide and seek, og nej, ikke i en by, vi laver bare normalt. Vi laver bare normalt. De er squat. Wow, normalt. Og det skal så være squat. Jamen, vi laver normal. Hvorfor? Fordi det er sjovt. Nej, det er et squat. Men kan vi så ikke bare gøre det i duo?
Åh, nej, fordi Nora han skal være med. Det er min venner, han kan ikke komme ind. Jamen altså, han kan godt. Han kan bare ikke finde ud af det. Jo, han gør det samme. Han gør det, han skal. Jamen, han har jo ikke filmet det. Og jeg har engang sat custom kode på. Det var godt, jeg lige nåede at gøre det der. To sek, drenge. Okay, I'm not Elle, join lige mig. Okay, nej, bare lige lad være. Lav. Gå ind på min stream, jeg livestreamer, og vi spiller custom. Okay, Lav, du skal snakke. Hvad hedder det, drenge? Kan I ikke lige se, om I kan få invited en med, så I kan være fire ind i lobbyen herinde? Hvorfor? No. Nej, kan Nora? Nej, jeg har en anden idé, drenge. Adam og Eagle er sammen. Nora, kan du ikke se, om du kan finde en af dine venner at spille med? Nora, gør det det. Okay, jamen, jeg ved ikke, hvad. Hallo, I'm not Elle. Er du her? Ja. Nora, kan du finde en af dine venner? Nej, fordi der er ikke nogen. Jeg har næsten ikke nogen inden. Der er næsten ikke nogen af mig. I'm not Elle, bare lige leave. Og så skal du bare lige, hvad hedder det? Der er ikke nogen, der gider. Jamen, Nora, bare lige join mig. Nora, join mig. Ja. Han er lige... Lav. Ja, du skal være sammen med ham, og vi spiller custom kode. Og så gå ind på min stream, okay? Hvem skal jeg være sammen med? Du skal være sammen med en, der hedder Nora, okay? Ej, det lækker det. Emil? Ja? Det lækker fucking meget lige. Du skal være sammen med ham, der lige om lidt joiner. Emil, jeg tror, der er delay på. Men det er der også. Emil, jeg tror, der er delay på din stream. Det er der også. Der er lidt delay. Kan du ikke lige slå det fra? Men ham er Nora, han. Men det kan jeg ikke. Hvordan kan jeg slå det fra? Kan du ikke lige slå det fra? Det kan man ikke. Han skal join mig. Adam, sig lige til Nora, at han skal join mig. Adam, sig til Nora, at han skal join mig. To sek. Nora, du skal lige join mig. Du skal være sammen med ham her. Oh my god, drenge. Kan I ikke lige styre i det, drenge? For helvede. Oh my god, I'm not Elle. Nora, du skal join ham her. Og det skal du. To sek. Hvad laver du, om noget, Elle? Hallo? Elle? Oh my. Nora, du skal join ham. Hvad jamen, du... jamen, dit party er på privat, jeg kan ikke join. Jeg så sgu da inviter dig. Jamen, dit party er på privat. Det er lige meget, jeg så da inviter dig. Jamen, jeg kan ikke join dig. Men jeg kan ikke join dig. Jeg sidder lige og prøver at se med ham. Ja, yeah, I'm not Elle. Okay. Åh, det er det svært. Nora, lige, vi skal lige, find lige en, du kan sammen med. Det giver mig trip, at vi ikke kan komme i gang. Ja. Vi bare gør det i solo, altså. Nej, for så kan vi to ikke gå sammen. Nu gør vi det du. Vi gør det du, så du på.
Og koden er stadig ost 123. Eller bare sæt den i du. Ost 123, boys. Og Nora, bare lige finde en marker. Ost 1-3, eller kode ost 1-3. Code. Ost. 1-2-3. Chatten, kode ost 1-2-3. Og Nora, bare lige se, om du kan invite en. Drenge, det, eller Amnot, eller Nora, han prøver lige at være med, og så kan vi se, om han kan. Ja. Yeah. Adam, I need to give you one of these. Yes. Du tårer lige, Adam. Lad være med at starte det nu, Amnot, eller. Nora, jeg bare lige se, om du kan invite nogen, Nora. Det vil Men Nora, du... Okay. Jamen, Adam, vi skal lige have Nora ind. Bare lige vent lidt. Okay, bare start. Nora, han er gået ud. Bare start. Nej, vi skal have flere ind. Okay, Adam, vi skal have nogle flere ind. I skal invite nogle af jeres venner, før vi kan få flere ind. Jeg gider ikke kun ind. Men seriøst, vi skal seriøst også have... Sagde vi forældre? Nej, Adam, sagde jeg. Nu sagde du ikke, vi skal lige invite forældre. Det bliver lige nødt til at høre på stream, det der, om det var det. Det der, det skal jeg lige høre på stream. Jamen Adam, ja, det ved jeg ikke lige. Jeg tror, vi spørger og spiller fight. Men Adam, vi skal lige invite nogle flere. Kan I ikke invite nogen til jeres lobby? Og så sige, at de skal gå ind på min stream, og så kan de så se koden og det der, og så kan de join. Adam, det skal I lige gøre. Ja, okay, du sagde venner, okay. Okay. 7 inden, når jeg starter. Der skal være 7 inden. 7, altså. Drenge, boys, 7 inden, og så starter vi. Nej, vi skal være 8 inden, for så er der en, der er solo. Kom så, boys. Adam, I kan bare lige bruge en vej nogen til at slå vi, for så kan vi, ja. Ja, men altså. Så sidder vi bare uden lidt. En vej ikke nogen, men altså, der er ikke nogen, der kan at join mig, jo, det ved vi godt. Adam, han skal nej, bare start. Jamen Adam, okay, prøv lige at stoppe den her. Hvad hedder det, Amnot Elle? Ja, okay, boys. Nu sidder vi begge og inviter nogen, for vi vil gerne være lidt flere. Jeg prøver lige at invite Nora her. Vi skal have cirka 2 dues mere. Og så starter vi. Boys. Og koden er stadig, ost 123. Og Adam, I skal også sidde og invite nogen, Adam. Det er ikke kun os, der skal sidde og invite. 4 inviter, så burde der i hvert fald mindst være 1. 2, der gør endnu. 2 sek. Bare lige invite mig. Hvad er der? Ej, det er lidt. Boys, hvad er der? Hvorfor fuck skal vi vente så lang tid, mand? Fordi vi skal have nogle flere inden det er ikke hvis det bare os. Ja, du har ikke en skid seer jo, altså. Det er sgu da fucking lige meget. Ja, så skal vi stå og vente en time på, der fucking kommer en, mand. Altså, folk kan jo ikke vente så lang tid. Du sidder på en vej, nogen. Så sidder vi herinde i lobbyen, så jeg har en...
Men hver gang, men der er flere, der joiner, så går man hele tiden ud, og så går der 10 minutter. Nej, der gør jeg. I skal bare fucking invite nogen. Og så siger at de kan være to, og så siger at de skal gå ind på min stream. Det er ikke særlig svært. Så bare vent til ham der, I'm not Ella, han går live. Så kan vi godt starte gamet hurtigt. Ja, men der går sgu også en evighed. Alright. Det er først om en halv time, ikke? Kan I ikke bare starte? Oh, fint så. I'm not Ella, join mig. Hvorfor skal vi søge starte dem? Jamen de gider søge, de gider. Yes, der er en, der joiner! Hallo Paul, er du her? Han skal join Nora, Nej, hallo Paul, er du her? Ja. Hallo Paul, er du her? Paul? Hallo? Ja. Okay, hallo. Invite en af dine venner og gå på YouTube. Gå på YouTube, dude. Du skal lige ind og se vores Twitch. Vi starter en custom game, hvis du vil være med. Nej. Gå ind på YouTube, der er Paul, okay? Well, speak Romanian. I speak Romanian. Nej, han går af. Dude, jeg har spillet med dig før. Okay, kick ham. Kick ham bare, Paul. I'm not ready. I speak Romanian. No. Du er dansker, det ved vi godt. Adam, kick ham bare lige. Vi ved godt, du er dansker. Adam, så sagde jeg lige der. Okay, jeg anvejer lige ham her. A very beauty, very bully. Bare lige vent lidt, boys. Vi skal... Okay, Adam. Den her, den må I gå på. Et hold mere, og vi starter. Den skal I gå på. Et hold mere, og vi starter. Så er vi lige glade med lige, hvor et hold mere, og I starter. Vi svæver. Skriv vi i chatten, om I er med på den. Det skal lige synes. Vi gør det lige, så. Der skal bare være nogen, der fucking kan join, altså. Ej, ham der MC Milan, han kan join. Han har en sådan. Åh, der er 6, der ser vi streams. Hallo? Hallo? Han kan ikke snakke, så spiller. William Pris har været med, men skal slukke. Okay, hej. Hvad hedder det? Hej, er du dansker? Der er dig der, William, et eller andet. What are you from, King? Der er der, prøv lige 10 stille om, når det er lille, bare kigge ham. Guys, I speak German, French, sorry. Der er der, William Pris, har du, hvad hedder det, spiller du Fortnite lige nu? I speak German, guys, kick I speak German, der. Jeg gider ikke høre en kinoise. Kick ham lige. Lad kan du også. Hallo, kick ham, tak. Okay, hvad hedder det, vi spiller custom, der er der, William Pris, hvis du vil være med. Men hvis du skal slukke, så kan du nok ikke. Han skal slukke. Hvad hedder du så på Fortnite, der er der? Skulle du ikke slukke, eller hvad? Jeg tror ikke, han skulle slukke, han skulle nej i chatten. Men han skrev nej til noget andet. Så lad os bare starte. Adam, ham der TSN Young, for din ven, ikke? Hvad hedder det? Kan du lige invite ham? Okay, dig der, William Pris. Hvis du lige vil like og subscribe, så starter vi den. Så kan det være nice. Så starter vi den. Vi spiller bare normalt. Ja, det er bare ikke så sjovt, så. Nej, men de vil jo bare have, at vi skal starte den. Ja, så gider altså, det var det, jeg forventede. Der skulle komme nogen ind, jo. Adam, altså. Kode, ost, 1, 2, 3, og så starter det. What the fuck? Sæt den lige ved ovenfølgelig.
De er ikke her sådan noget. Adam, skriv lige om du ser med. Adam, skriv lige om du ser med. Ja, okay, jeg tror jeg ikke. Nå, okay, du ser med. Adam bare, og koden er også 123, join. Jeg er bare start. Vi er fire nu. Vent lige, nej, vent lige, hvem er start? Ja, du må gerne være med dig, William Pris. Men William Pris, hvad hedder du over Fortnite? Skriv lige, hvad du hedder over Fortnite. Skriv lige, hvad du hedder over Fortnite. Bare lige skriv det hernede. Bare lige hold øje med min stream. Du skal bare søge et custom code. Bare lige skriv custom coden her. Kode er ost123. Og du skal have en anden ven. Du skal bare spille med to. Du skal have en anden ven. Nej, det er William et eller andet. Han skriver, at han var med. Vent lige med at starte. Nå, er det dig? Nå, okay. Ja, du må gerne være med. Du må gerne være med. Så har jeg dig som ven. Altså, vi er enige om, det er dig, der er lige... Er du inde? Du er ikke inde endnu, der er der. Ham der juletræskinnet. Ja, det kan jeg godt huske. Jeg... Der var med tidligere. Okay, bare lige start den. Hvad hedder det? Den der Rips. Vi starter den bare lige, og så ja. Så kan du bare lige finde en anden mate imens. Og Adam og det, vi lander, kan vi ikke prøve at lande en by, I'm not ill, kan vi ikke prøve at lande en by, så bare. Jo, vi dropper, jeg kan lige se om det. Kan vi ikke prøve at hide den, bare lige ind til ham, der den anden han kom med. Ikke nu, vi dropper Pleasant, alle sammen Pleasant. Vi skal lande Pleasant. Og så er der ikke nogen regler. Skal vi bare dræbe hinanden, eller hvad? Der er der Rips, der bare skriver, når du har fundet en marker. Ja, han skal slukke, desværre. Han skriver, han skal slukke om lidt. Jeg tror altså ikke, de landede der, for han er lige fanget. I skal lande i Pleasant Park. Hvis vi ikke får nogen ind halv 9, så skider jeg altså ikke at lave posten. Vi skal altså få nogen ind. Jamen du, hvornår går du live? Det ved jeg ikke. Han skriver ikke nu. Hallo, det er min lag, men lad være med at tage den. Det er min, jeg spottede den. Jamen du, hvornår kommer de, og jeg gør det der? Klokken 20:15 om et kvarter. Okay, chat, om et kvarter, så kommer de og laver det der på hans tingest. Så at vi alle sammen kan være med. Og så kan du også bare lige, skrive, at de kan også komme ind på min kanal, hvis det er. Rips, hvad hedder det? Rips, bare lige skriv, når du har fundet en af dine venner. Og så bare lad os, Altså, de er lige herovre, så det er vigtigt med en gun. Du skal frem en gun nu. Skal vi skyde dem? Den der er en femmer, så jeg har det eneste, jeg har. Det er fint nok, at du bare droppede din femmer. De er begge to her. De har sikkert allerede fået noget pump og sådan noget. De så bare med os. De har sikkert allerede også bare shield. Den ene ramte væk. Er du sikker? Ja, jeg ramte den ene. Please, lad der være en shotgun i den her. Please, så er der det selvfølgelig ikke, altså. Søst! Nice. Han er hernede. Byg op, du har ikke tid til det! Jeg kan jo ikke gøre en skid. Altså, jeg har en tag. Og de har begge to en shotgun. Vi kan lige nogle pop games med i den her, det griner nok. Ej, jeg synes altså ikke, det er særlig sjovt. Så heller eller har jo, det er ret sjovt. Nej, det var bare fordi vi døde, det er ikke sjovt. Det er grineren. Han skal slukke 7:45. Jamen, det er der, hvor jeg skal. Det der. Jamen, så skriv, når du har en ven, der er der vrips tingest. Ja.
Adam og dem, bare tryk ved igen. Vi lander bare den by, der tættes på. Nej, nu spiller vi seriøst hide and seek. Nej, det griner det der. Nej, det er sgu dig. Jo. Så laver vi bare ja, præcis, hide and seek. Adam. Vi laver en hide. Jeg er ikke gemmeleg, det er rigtigt, Adam. Vi skal bare spille normalt. Så laver vi bare scrims. Ej, det skulle da ikke være to dyr, hvis du mener. Okay. Det der, det mener du ikke, så står vi laver lige scrims med to dyr. Det kan man godt nok ikke. Men, så du kan godt komme live i dag, om når det ja, 2.15, men det tager nok også lige 10 minutter, før de har fået fikset det. Adam, han skriver scrims. Men Adam, vi skriver scrims. 10 inden for scrims. Man skal være 10, vi skal være, i hvert fald være 10 inden for streams. Og I må ikke stream snipe. Vi lander frenzy. Nej, vi lander i pleasant. Nej, vi lander frenzy, det tager det på. Pleasant. Nej, vi lander friends pleasant. Land i pleasant back to. Vi gør det samme som sidste gang. Vi lander i pleasant, det samme som sidste, ikke scrim. Pleasant. Det samme som sidst. Og jeg dipser synes det der hus, også der er inviter mig. Så er de her inviter dig. William Pris, du kan desværre ikke nå at være med. Det kan ikke betale sig at være med, fordi du skal, hvis du alligevel skal slukke der. Og vi kan få mange seere ind, det kan desværre ikke betale. Han kan godt nå et game, tror jeg. Der er det, William Pris, du kan godt nå at være med. Men hvis han også lige skal få en ven. Du skal også lige, skal også du skal bare lige hente en ven. Jeg lander det her hus, drenge. Jeg dipser. De lander fucking ikke pleasant. Okay, jeg troede lige starten. Adam, gå nu jeg væk. Kan kun se en. Adam, gå væk. Jeg kan kun se en. Han lander det samme hus han som dig. Han fatter ikke en skid, mand. Det er da fuldstændig. Adam, han forstår ikke noget i sin hjerne. Jeg lægger. Fung low, nice. Der er en på mig. Ja, jeg har ikke nogen gun. Der er to, begge to på mig. Jeg har ikke en gun, seriøst. Det er dårligt. Ja, jeg kan ikke gøre noget. Kan du komme herover? Jeg håber bare, du kan nok den ene. Jeg kommer, jeg prøver at komme nu. Jamen, William Pris, du skal have en af dine venner med. Det er ellers er det ikke sjovt. Så, no hate, men hvis du er sådan en professionel. Det regner vi selvfølgelig med, ellers ville nok hedde noget andet flere subs, ikke? Hvis du er en professionel, kan du godt flække os. Men det er ikke særlig sjovt, når du er en, fordi så er det jo to mod en, og så har du næsten tabt på forhånd. Jeg ser dem. Jeg kaster bare nogle nades. Enough. Hvor er det sygt, det der. Der kommer nu. Ej, han er hvid, han er hvid. Han er fuldstændig hvid. Han har ikke, og han er hvid. Ja, tak, man! Okay, han skriver, at jeg er dårlig. Jamen, der er det, William Pris, du skal have en af dine venner med. Du skal have en ven med, før vi starter. De har lige skrevet til mig på mailen, vi bliver lidt forsinket, vi kommer 2020. Dip. De kommer 2020. Og du lyver ikke over for mig nu, vel? Nej, de kommer 2020. Det sværger du på. Ja, yeah, de kommer. Men de skal nok komme jo. Vi skal jo nok nå det. Men det er bare inden det bliver aften. Og så er det bare ikke, så er der bare nok ikke lige så mange, der ser med. Tryk ready. Ja, vi skal altså bare lige have lidt flere med. Det er ikke særlig sjovt, når det kommer også. Nej, jeg ved det godt.
vi skal have flere med. Prøv lige at unstart det der, fordi vi skal have nogle flere med. Det er kedeligt det her. Adam, I kan altså også godt sidde og invite nogen. Det er ikke så sjovt, når I ikke sidder bare og invite nogen. Der er ingen af mine venner, der gider at joine mig. Elektronen, de hjælper mig nu. Så vi ses, de hjælper mig nu. Så jeg kan godt livestream lige om lidt. Ja. Han bare blive her i lobbyen. Og okay, chat, han, de hjælper ham nu, så kan han livestream lige om lidt. Bare blive herinde. Adam også, bare blive herinde. Bare sælge YouTube eller sådan noget. Han, de hjælper ham nu. Bare se lidt YouTube eller sådan noget, chat. Hallo? Hallo? Ja, det er fordi en af dine venner skal være med. Jamen, der er ingen, der gider at join. Ja. Okay, så prøver jeg så at vinde mine venner. Jamen, der er ingen, der gider at join. Jeg prøver bare lige så at vinde mine kan være med, okay? Mm. Okay, GG den sej, mor. Du stopper. Fordi... Adam, hvad skulle Snuddy? Han lige vil lige, han skulle... Ja, han var der. Ja, okay, Adam, bare find nogle spil med, og så bare skriv chat. Nej, han var der igen. Ja. Hvorfor lever du hele tiden? Ja, det er fordi, at jeg skal jo nu, så... Adam, du skal gå i gang med grave.
Hvorfor går du i gang med en creator, sagde du? Jamen, du skal ikke gå i gang med en creator. Det er sådan en bug. Hvor ligger du hele tiden? Det Hej Flexi. Hallo boys, vil I være med til mit custom eller hvad? Hvad mener du? Jeg spiller custom. Er du live? Hvornår? Er jeg live på YouTube lige nu? Hvad er det? Er det professional eller hvad? Nej, vi spiller bare, hvad hedder det? Det er bare live custom. Kan I, er det squat eller solo eller hvad? Det er du. Vil du gøre om til squat? Hvad? Kan vi tage spil sammen så? Nej, men jeg skal spille med en af mine andre venner. Kan I ikke bare gå ind på en stream? Jo, jeg kan. Jeg har bare gør det i kran, okay? Du ved godt, hvad den hedder jo. Ja. Ja. Er du i gang? Hvorfor? Fordi jeg siger, at jeg er færdig. Men så kan jeg jo snart skal jeg slå. Kan vi ikke bare spille gamle leg? Jeg likede din leg. Chatten, hvis koden, spørger, hvad koden er. Jeg skal nok sige koden, når vi er klar. En af mine venner, han skal lige join først. Han hedder, han hedder, I'm not alle her. Det er ham her. Han skal lige være med først, og ham skal vi lige have med. Hvad så, når I'm not alle? Er du live?
Hej. Ja, ja. Har du fået det til virke? Nej. Hvad gør du så? Live streamer på min Twitch. Nå, det kan du godt, eller hvad? Ja. Okay. Men jeg får bare ikke se. Har du Twitch page, eller sagde du mig? Ja. Har du fået nogen ind, som vil gerne join? Ja, jeg har fået to andre ind. Hallo Twitch page. Bare lige for at finde en. Nej, du skal lige gå ind på min YouTube kanal. Er du med på den? Okay. Hvad hedder den? Hedder Emil. Ja. Og så mellemrum. R-I-I-S. Ja. Det er det. Ja. Det er det. Jeg er live på min Twitch. Den hedder V-I-K-T-310. Ja, alle sammen. Okay, vi begynder at custom nu. Det er du. Jeg har pris, du må gerne være med, men du skal have en af dine venner. Okay, vi er jeg ikke engang party leader? Bør man lige til party leader? Nej, Flexi, ikke endnu, fordi min makker er her ikke. Min makker er en crashed. Ja, bare roligt. Vi skal nok vente. Bare lige. Ja, vi venter. Crane, vi venter på dig. Bare lige okay. Vi kommer lige til party leader. Og når det ellers startet du. Hvad skal koden være? Det er bare ost 123. Code ost 123 du. Vi spiller bare normalt, tænker jeg. Hvis der ikke engang kommer flere end den her gang, så er jeg så... Ingen af mine venner gider heller ikke join. Jeg vil endda sige, det var ærgerligt. Jeg kan ikke lige gøre noget ved det. Altså, ja, men det er jo tåbeligt, hvis der ikke engang kommer flere ind, altså. Det mener jeg. Er du ikke online? Jo, på Twitch. Og hvor mange streams har du der? Ja, jeg er 0 seere, fordi jeg er på engelsk. Seks ind, ja tak, der er seks ind. Skal jeg starte den? Nej, det er bare. Skal jeg starte den? Jo, bare starte. Jeg er alt for bange, for det lige var. Kom nu, nu er der seks ind, nu er der seks ind, let's go. Det var mine to venner, det var to af mine venner, vi starter nu. Det er godt klaret, det der. Vi spiller jo hejten sig i en by. Nej, ikke i en by, vi snakker om, vi spiller bare normalt. Nej. Man må lande over det hele på mappet. Jo, det er sjovt. Nej, det er ikke så sjovt. Vi... Jo, det er det. Okay, fint, så. Det gør vi altså ikke. Men dude, nu har vi gjort det her tre gange, jeg vil gerne spille gennem mig. Nej, det er ikke sjovt. Vi gør det bare, men vi er bare helt normalt fight. På hele mappet. Okay, hvor lander vi? Og ingen stream snipe, ingen stream snipe. Lad være med at lande der, hvor vi lander. Ja, ellers er det kedeligt. Det er kedeligt, hvis I får det. Jeg ødelægger det bare for. Men vi spectator, når vi dør. Husk, hvis der kommer 10 ind. Ja, husk, hvis der kommer 10 ind, så spiller vi om shoutout. Så det er nice. Og der er ingen, der skal lade en samme by som os. Det er fucking stream snipe. Ja, please lad være med at lande. Jeg kan... Nej, seriøst. Hvor er det dårlig stil. Vi har lige siddet sagt det. Alt hvad? Er der to? Nej,
Nej, der er ingen. Der er to, der lander. Nå, jeg troede, du sagde, der er to i pladsen, men du sagde, der er to hold, der er inde i gamet. Jeg troede lige, du mente, der var to inde i, hvad nu hedder, i pladsen. Jeg misforstod den. Du har også spillet på controller i din Fortnite-pære, ikke? Jo. Hvornår skiftede du? Season 7. Hvornår blev du sådan rigtig god? Jeg ved ikke, spørg Adam. Altså sådan, jamen sådan, hvornår sådan, kunne du mærke, at du blev bedre end på controller? Season 9 eller 10, tror jeg. Okay. Det var da jeg sammen begyndte at blive god på computer, tror jeg. Ja. Hvad for en computer har du? Hvad hedder den? Det var sådan, den er faktisk... Det er en Lenovo, den har kostet over 2. Hvad fuck er der streams her? Hvor der landet i mig, mand? Hvad har den kostet? Hvad har den kostet? Til at sende en Reaper. Hvad? Men er det der bare en random, der er joinet? Det tror jeg. Hvad er det der en, der bare lige... Så vi var sådan en, og der er to andre er der... venner, der skulle joine. What? Er det der bare en dansker? Eller som bare joinet på sjov? Det er en af mine venners... Det er en af mine venners... Adam, der er sikkert flere, Adam, der er lønne. Adam, han har lavet en frenzy farm. Det er jo, at jeg kan skrive på altså, Adam, jeg dræbte lige... er det her... Var det ikke en af dine venner, jeg lige dræbte, Adam? Til at sende et eller andet... Hvor du aldrig kan få noget af dig. Jeg bliver kastet nades! Er du vej? XD. Dum-dum. Men Adam, så du snakker med ham over Discord eller sådan noget? Bare lad ham være med! Men hvad fanden? Han må gerne være med. Han må gerne være med. Altid. Nu hedder han ikke et eller andet TSN, et eller andet. Prøv lige vent lige, hvorfor fanden er... Jo, de er også inde. Men så med... What? Okay, fint, William Price. Han har fundet en marker. William Price, så bare lige vent til næste game. William Price. Så vent til næste game. Han ikke... Han skulle sgu da have slukket nu. Jamen, åbenbart ikke, de vil drikke. Men William Price, det er fint nok. Bare lige vent til næste game. Nice, hvis du ikke skal slukke. Så hvis hun ikke opdager dig, så bare lad være med at sige det til din mor. Kom, vi går til salt. Der er nogen over i salt. Den pusher vi. Jeg har ikke noget shield. Vi skal lige have shield. Det har jeg sgu lige have. Nej, vi skal jo også bare lige handle først. Ja. Jeg tror godt, vi kan komme til igen, faktisk. Hvad tror du, vi kan? Kom til igen. Ja, er der nogen, der ser din livestream? Nej. Oh, rocket launcher her! Og hvad hedder det, minis? Kan du holde på minisene? Det er min sniper. Kan du holde på minisene der? Så jeg skal poppe dem. Der er et airdrop lige her. Der er nogen, der har sniper mig bagfra. Bagfra, tror jeg. Jeg tror, det er bagfra. Er det? Det er herfra. Det er nogen, der går Marker på airdroppet. Ja, jeg har markeret dem. Det er sikkert stream snipers. Nej, det er en af mine mødre. Det er en af mine, han stream snipers. Det gør han. Nej, hvorfor skulle han... Så er en wallhack. Så er en wallhack. Hvordan skulle han vide lige, hvor vi er bare? Er det hans snake? Nej, så er der en der! Så er der en der! Ej, hvor er det dårligt. Søs, drenge. Det der, det er stream snipe. Det der, det er rent snipe. Det er for tidligt, de stream sniper, drenge. Ulla, I skal lade være med det. I skal lade være med stream snipe, boys. Det er lidt Er de alle sammen? Nej, så kommer den tredje der! I alle tre er i en fight nu. Alle er hvor... Ja, det der, det må være stream snipe. Alle er det samme sted. Er det ikke lidt tilfældigt, jo? Fuck,
det er så stream snipe, det er jeg svæver. Ja, det er stream snipe, gutter. Vi sagde det også, I skulle lade være. I skulle lade være, gutter. Fuck, I forstår ja, ikke, mand. I fucking stream snipers, det er ikke engang løgn. I det mindste er der nogen inde, men bare please lad være med stream snipe. Det kunne være så fedt. Adam er der med, ikke med, tror jeg ikke. Adam, skriv lige i chatten, hvis du er med. Prøv at ready up igen. Jeg tror ikke, Adam har noget at være med. Adam, du ved ikke at være med, jeg ved det godt. Vi startede den for tidligt. Nå, de dræbte mig. Ja, okay, de dræbte mig. Det er fucking stream snipe. Var det Adam og dem, der dræbte os? Nej. Nå. Det er den samme kode, bare ready up. Hvad laver jeg? Prøv lige to sæk, kan jeg lige bare starte den? Min! Kan vi ikke lave fashion show, please? Nej, vi gider ikke fashion show. I squad? Nej, det er ikke så sjovt, det er bare fordi I sidder tre her. I må være to og to sammen. Hva? Se Adam, invite ham her, ham der Eagle, han er her. Så kan de andre to være sammen. Ja. Yeah. Og så kan du være sammen med Eagle. Malle, gå lige ind på YouTube. Hvorfor? Så kan du se at streame, og så kan I være med. Eller hvad med ham der er? I skal gå ind på min, der hedder Emil6684. Nej, undskyld, hvad fortæller jeg om? Hvad er det, gutter? Hvad er det nu? I'm not Elle, join mig. Der. Og når det er lidt, det er du, og vi er 6 eller 5. Yeah. Nej, vi er 8 inden. Laver du sjov? Nej, jeg laver ikke sjov. Der er to andre, og så er der os, så er der to andre og to andre igen. Vi er 8. Hvis alle er med. Nej, Adam, vi spiller ikke squat. Vi gider ikke squat. Vi spiller du. Det er Noel! Åh, seriøst! Nej! Ja. Hvordan var det, hvor du mig hele tiden? Vil du ikke spille, eller lige hvad? Hver gang. Jamen, spiller. Jeg tror, du lige nåede at trykke select game mode alligevel. Jeg sætter lige koden på. Nej, gør mig lige til party lige der, ja. Det er du og Kold... Nej... Spil hvad? Jamen, bare join Adam og dem. Du kan spille sammen med Adam, så spiller vi custom. Og vi fighter, eller fashion shows. Sådan der. Ost 123 i chatten er koden. Ost 123. Nej, så de vil være med, gutter. Det ser godt ud, ser godt ud. Håber det virker. Jeg er klar, hvis det ikke virker. Det virker, let's go. Ja, det virker. Nice. Vi forventer over det inden. Passiv seer. Så nice. Vi er 10 inden! Juice? Elle?
10 endnu, fucking vildt. Eller er du her? Eller kan du lige starte den? Okay, boys, er der nogen, der ved, hvor Elle han gik hen, så skriv lige i chatten. Hvis der er nogen, der ved, hvor Elle han gik hen, så skriv lige i chatten. Og selvfølgelig alle dem, der ikke er med, sub lige til kanalen, så er I søde. Drenge, vi skal nok lige starte den hjemme lidt. Vi skal lige have Elle tilbage her. Vi er 10 inden, bare roligt, vi skal nok starte. Krane et eller andet hygge, det var hvis mig, var det ikke mig, der skulle ud og hente noget drik? Fuck ham der Malle Rask Olsen, din mor, stop af. Jeg placer dig i timeout, hvis du ikke kan finde noget at skrive pænt. Der er 10 inden, oh my god, der er en besked, der er en seer. Der er en seer, skal jeg starte? Ja, start det. Nej, der er en seer, er det jer, gutter, jeg kan lide det her. Ja, yeah, jeg kan få mig det der. Welcome to the stream, bro, I promise. Ja, hvad så, drenge? Kom så. Se, der er en fucking seer. Gud, det er første gang, der ser. Drenge, er det her et mareridt, eller hvad? Drenge, vi skal ikke stream snipe. Du, kan vi godt nu forestille? Er det her et mareridt? Drenge, vi spiller scrims. Vi spiller scrims. Gud, er det her et mareridt? Men folk kommer til at stream der, men... Okay, drenge, vi spiller scrims. Og man må ikke fight før tredje zone. Når tredje zone er gået ind. Er det her en drøm, der er inde på min stream, gutter? Er det her en drøm? Jeg tror, det er dit mar. Drenge. Og jeg kan ikke engang skrive. Skriv lige hej i chatten. Nej, prøv lige til stille. Skriv lige ned i chatten, ham. Dig der. Drenge, det er... Vi må ikke fight før den tredje zone. Vi lader en lazy lake. Kom. Jamen, det er det. Hvis I fighter, seriøst. I skal lade være med at fight. Hvis jeg ser nogen i chatten, der dør, så lever vi det her game. Vi skal være 10 inden, okay? Det gør vi ikke. Men det... Ej, hvor er det fedt, vi er mange inden, og så... Hvad hentede du egentlig at drikke? Jeg hentede bare vand. Jeg tror, det her er en drøm, gutter. Det her, det her er ikke virkelig, gutter. Det er en drøm. Det er en drøm, der er en inde på min stream. Ej, er der? Mhm. Hvorfor fuck er der ingen, der ser min stream? Man skulle sgu ikke tro det. Der er kun nej, der lander nogen. Der lander nogen. Jeg ved ikke, om det er et tegn. Man kan jo, hvis de skyder os. Ja, altså, hvis de skyder os, og vi dør, så lever jeg. Jeg er fucking ligeglad. Lad være med at skyde til jer, der er her. De ved godt, at vi spiller scrims, ikke? Jo, scrims, og I må ikke dræbe hinanden før tredje zone. Jeg tror, det er lidt mareridt. Der er fucking en inde på min stream, gutter. Men jeg kan ikke se, hvad han har skrevet. Ja, nok. Ja, der kan du se det i chatten. Åh my god, drenge, lad nu helvede ja, svær. Og nu går det ud over... Nu går det så... Nej, men endnu en gang, altså. Det går ud over Pickles og XXX. Det er det, jeg tænker. Jeg kan se dem. De er lige derovre. Kan du se dem? Boys, lad nu helvede svær, altså. Hvad fanden er det, I ikke får? Altså, drenge, I må ikke fight før tredje zone. Forstår det nu? I må ikke han skyder mig ham her. Jeg er nødt til at fight ham her, han skyder. Lav din knold, du skal fucking... Dude, det er kun os to, der ser min stream. Han skyder sådan, præcis. Lad være med at skyde til jer, der er inde i gamet nu. I skal lade mig skyde, og I skal blive inde på min stream. Dude, der er kun fire ud over os. Fuck, det er det kedelige, altså. Ja, hvad så snutti? Det er dem, der i det mindste kan forstå os. Eller, hvad altså, hedder, håndtere reglen. Dem der er inde. Dem, altså, de kan jo til at sende, når det der. I skal bare lade være med at dræbe hinanden. Det er så dumt, altså. I må ikke jamen, altså, I kan jo ikke høre noget, når vi siger det. Altså, der har ikke været et game, hvor det har lykkes. Præcis. Et game, altså. Det er jo sygt, det der. Vi kan også bare spille fashion shows. 2-2, når vi er alligevel 10 inden. Så er der 5 hold. Ja, to sæt, kom med, jeg skal lige invite ham her. Skriv lige i chatten.
Write in the chat, bro. Write in the chat if you see the stream. I cannot see you in the chat. Hello, Lau. Lau. Jeg kan ikke høre os. Vi er inde i et game. Hallo, det var fordi, det var ikke os, der skød dem i starten. Jamen, var det dem, der skød jer så? Ja, det var dem, der skød os, og vi nødt til at skyde dem. Ja, men det var også fucking dumt. Ja, det vil jeg gerne. Jeg skal se det replay, før jeg tror på det. Jeg går ind og ser det replay efter. Ja, det gør jeg. Lad os ved. Det er rigtigt. Jamen, jeg går ind og ser replay efter. Vi var bare sådan, fordi at vi så, at I var landet der, og så var vi bare sådan, vi går bare hen og croucher til dem, fordi så ved jeg... Tre seer! Gud, jeg er inde i en drøm! Gud, jeg er inde i en drøm, der er fucking tre seer på mit stykke, hvad gør jeg? Mig og ham der, Twitch Pickles, vi gik bare ind, så vidste vi ikke, bare, det var ikke stream snipe, det var bare random, at vi landede sammen. Ja, det er fint. Okay? Bare og så var det, at vi tænkte, fordi så gik vi ind, vi hørte nogle lande, og så tænkte, så sagde jeg sådan, er det dem? Og så gik vi ind på streamen og kiggede, så var det ja, og så prøvede vi at gå hen til jer, bare crouch, som vi ikke troede, vi var stream snipers. Lav, skru lige lidt ned, fordi vi ikke er meget højt. Okay. Jamen, det var fordi, vi så, du dræbte en, så tænkte jeg, han dræber os, altså. Ej, hvor irriterende. Nå, nej, det er ikke det. Nej, nej. Så skriv, write in the chat, if you see the stream. Skriv i chatten, hvis I ser streamen. Lav, ser du min stream? Jamen, jeg kan ikke. Ja. Yeah. Okay, godt. Alle sammen. Jeg joiner lige ham der Twitch Pickles igen. Ja, ses. Ja. Ses. Og husk, det er før tredje zone, TSM Reaper, eller hvad du hedder. I skal... Det er, hver... det er ved den tredje zone, drenge. Boys, hør efter. Tredje zone. Adam og Snuddy. Adam og Snuddy kan til gengæld forstå noget. Og dem, der nu lige er i live og sådan noget. Og Mads yeah. Og Oliver. Det er godt. Altså, kan I ikke write in the chat, if you can see it? I will see you in the chat. Can you, wizard you in the chat? Jamen, var det bare irriterende, at der skal dø fire lige til at starte med, synes jeg. Ja, vi kunne stadig have været... Der kunne være 8 andre end hvor også henne. Ja. Yeah. Så vi går og hugger fuld metal herovre. Du, så skulle vi næsten lave arena custom. Ja, fordi der er der jo, hvad nu her. Ja. Der er det jo anderledes. Ja, okay boys, efter det game, så laver vi arena custom. Arena. Der kan man også kun have 5, hvad nu her. 5 hvad? 500 match. Det er også, og så farmer man også hurtigt match. Det er sjovere. Lige så hvis du forstår mig, ikke, så hvad det hedder, så skal man jo også være to sammen for at kunne gøre det, og så ja, i stedet for bare det der en. Og så til, og så zonen er jo også anderledes. Zonen kører jo ikke som normalt. Ved du egentlig godt det? Men der er ikke launchpad i arena. Det er lidt irriterende. Eller skal vi gøre det i arena? Ja, det var sjovere, synes jeg. Men der kommer bare ikke lige så mange ind. Jo. Der er nogen, der bare trykker fill på, jo. Okay, vi gør det bare i normalt, du. Det er også fint nok. Ja. Okay, der er 5 likes. Nice. Og alle sammen husk, at vi har sub til min kanal. Åh, zonen! Jeg har sgu ikke engang set zonen. Ja, nå, fuck, det er jo zonen. Men nice, dem der kan finde ud af reglerne i hvert fald. Der er to, der er et duo herinde, der ikke kan finde ud af reglerne. Det er lidt irriterende. Bare lad være med at være med, altså, I kommer bare, når jeg udlægger det for andre, så lad være med at være med, altså. I skal bare overhovedet ikke dræbe hinanden, fordi det er bare fucking irriterende. Nej. Dude, jeg har 6 grenades, så kan I bare stå og spæde dem, hvis der er vi, Hedder din mor egentlig ikke Sandeborg, nej, byen? Jo, det er der. Nej, det gør hun ikke. Lad være. Nej, det gør hun ikke. Nej, det gør hun fandme ikke. Det der, det mener du ikke. Det der, det mener du fandme ikke. Du tager fisk på mig lige nu. Nej, det der, det mener du fandme ikke. At hvad? Nej, hvad ved du, hvad hendes efternavn er? Nej. Nå, ja, okay. Altså, hvad min mors efternavn er? Ja. Jo, det ved jeg sgu godt. Hvad er det? Nå. Hvorfor? Jeg spurgte om hun hedder Sandeborg Nejby, så sagde du, ja. Nå, nej, okay. Jeg tror du sagde sådan,
hedder din mor Sanne, der har en iPhone i byen, eller sådan eller andet? Ja. Jamen, det er fordi min mor kender en sådan. Når den her zone går ind, så må vi gerne skyde hinanden. Så lige gør den public party, det, fordi at... Nej, sgu da ikke. Det her det er ikke tredje zone, jo. Det er det første zone. Nej! Jo. Det er det anden zone. Det er første. Nej, det er ej. Det første ring af alle dem, der er. Okay, I vil slå hvis rings, okay. Hvad så lav? Hvad er der? Lav? Hallo? Ja, hvad så? Det er bare fordi, at dem der, som der var, der prøvede at dræbe os, det er to dark bombers, men de var fucking lort, legit. De tabte min mate, ikke? Og så kom jeg bare og dræbte dem begge. Det er bare to dark bomber til næste. Ja, dark bomber, bare lige, vi skal ikke dræbe hinanden og sådan noget, okay? Ja, ses. Og vi gør det ikke i arena alligevel. Nej. Nej, jeg ved det. Hallo, prøv lige at kigge i min chat. I'm not a Nelle. Der er en, der skriver, det er zone 2. Det er, altså... Vi ses. Ja, ses. Ja, den her ring er zone 2. Ja, så men ikke den store ring. Men så, du viser i zone 3, når zone 3 var lukket. Ja, altså når den, ikke den her, når den her zone går ind, så fejler vi ikke. Ja, men jeg troede du mente den her store ring, hvor, det, hvor der er blok rundt om, det var zone 2, for det var det ikke. Ja, det her det er zone 2, så når den her er gået ind, så må vi stadig ikke fight, det er den næste der går ind. Mm. Ja. Der er ingen der er en sårlig dude, what the fuck. Nej. Og fordi det her det blev en lorte game, det skal være rigtig skøm, eller skal vi ikke shoutout. Hvis der er nogen, der ødelægger det game, så skal vi ikke shoutout. Det vi spiller med shoutout på et eller andet YouTube, eller hvad, Twitch, eller hvad. Noget. Snapchat, TikTok, hvad jeg lyst til? Ja. Anden gamestrøg. Altså i det her game, der spiller vi ikke om shoutouts. Nej, fordi der er nogen, der ødelægger det, men hvis vi kommer 10 igen og ikke ødelægger det. Vi kunne også spille, hvem der fik hvem der vandt 3 runder først, hvis vi fik shoutout på et eller andet. Ja, vi kunne også lave den, der fik flest kills, måske. Så det er bare kunne vise, det kunne være sjovt. Den, der vandt 3 runder først, fik shoutout. Undtager, hvis det så fik ja, ja. Os. Den, der vinder 3 runder først, får shoutout. Ja, og den her runde tæller ikke mere, fordi der er alle ikke. Nej. Så det er... Nej. Jeg ser 7 andre, der ser med syge over mig selv. Bare bliv på min stream alle sammen, for så kan I høre hvad jeg siger og sådan noget. Ja. Men vi er glade for at der er så mange inde. I skal bare lade være med at ødelægge det, så kunne det være virkelig fedt. Nice. Men nice til dem der kan finde ud af det, det er... Det er... Alle undtagen en duo, som er dark bomber. Hva? Om jeg må spørge, hvis det der dark bomber du sømmer nu, ikke? Så skriv lige hvorfor I dræbte... Ja, det kan sikkert. Hvem er Malle Rask Olsen? Skriv lige det i chatten. Hvem er Malle, Malle Rask Olsen? Skriv lige hvem der i chatten. Jeg kører sniperskud. Der er faktisk nogen herovre. LOL, de står og danser! De er nice guys, det der, det er dem, det er dem. Jeg marker. De der er i hvert fald ikke streamsnapper. LOL. Lad os lige danse med dem. Gud, når den her zone er lukket, så må vi fight. Lad os lige gå og danse med dem, sgu da. De der, de er fuld good guys. Lad være med at dræbe dem. Nej. Du fatter ikke noget af dig der, altså. Hvis jeg står klar med sniper, jeg står klar med sniper. Du så... Jeg dræber jer, hvis I får deres kæft. Også dig. Du skal ikke skyde mig, er du med? Skudte han dig ikke bare lige en gang? Jamen ja, han gjorde... Skal vi ikke bare komme væk for en sikkerheds skyld, egentlig? Han skadede mig for 50. Skal vi ikke bare komme videre? Så nu lige dræbe os. Så fuck af, man. Vi kan også køre hype. Og hvad så, Anna Christine? Ja, MCI. Okay, det er MCI Milan. Kan du huske ham om Nordelle? De skyder. Men I fucking slås. Bare lad være med at skyde. Nå, han giver mig en slørfish. Åh, tak. Nå. Tak, boys. Tak. Det var sikkert også en fejl. Thanks.
Ej, det var virkelig sødt, og så misforstår vi dem og siger, de skyder. Nå, bare kom ind i zonen. Det er, når den her zone lukker, bro. Jeg håber, du har nok match til skyld. Ja, jeg har over 1000. Nice. Nå, de satte en launchpad til mig. Så jeg kan komme ind til dig. De satte en launchpad. Hallo, Kran, Mads og Oliver, I skal ikke forløfte os, for jeg, sådan noget kan I bare... Nej, så er det ikke sjovt. Så kan I jo bare stå og holde grisevagt. Hallo, I skal så, ikke forløfte skal os. Sådan, I kan gå over i højre side. Ja, fordi om 1 minut og 17 sekunder må man skyde. Skal vi ikke bare replace det her hus egentlig? Jo, det var... Nej, det har været nogen anden. Pas på, at der ikke er blevet sat en trap. Det kan fandme godt være. Ja, det kigger vi bare lige på. Men ja, vi replacer det ellers bare. Nej, vi kigger først lige på næste zone. Vi gør det bare klar. Kom. Ja, jeg tror, vi er inde. Smører du bare alting? Jeg er også fuld 3, så hvis du ikke er fuld 3, ligger noget match her. Ja, det har jeg ikke helt. Jeg tror, vi er inde i zonen. Men det kunne være nice, hvis der var et duo her. Kig lige på mappet nu. Et duo her. Et duo her. Og duo her, sådan, så vi er spredt. Ja. Please, vi har zonen, søs. Det kan være så luksus. Ja. Kom, vi går lige her, hvor vi bygger på taget heroppe. Det skal vi også lige have på taget. Ja. Ej, jeg bare så og campe herinde. Lol. Please. Ja, tak. Nu må vi fight. Ja, vi må skyde hinanden nu. Og ingen stream snipe, ingen stream snipe. Vi gider ikke stream snipes, boys. Ja, så lige når vi siger det, ja, så var det. Vi har lige brugt så mange match for det her, så var der ingen grund til det. Jo. Der sidder to lige herovre ved siden af os. Jamen bare gå ind i boksen igen. Bare kom ind i boksen. Nej, nader vi os. Nej, en op, 110! 110 på en! Lol, hvor syg. Jeg kan jo walk it. I sin rammer. Lad os bare walk. En crackle? Nej, ikke en crackle. Den anden duo, hvis de seriøst bare sidder på third party er nye. Nice. Han, den anden har ramt 67. Han bygger high ground. Jeg skyder ham ned lige om lidt. Så skal den anden duo på third party. Det er jo bare fedt. Skyder den anden ned. Han har low ham den anden. Så skal den anden duo fucking third party, altså. Hvad mener de? Den anden duo third party, og så skynd dig at få dem der, ham der. Jeg holder øje med den anden duo, men... Jeg gider ikke spille koste mere. Alle third party'er. Altså, jeg det er kun third party. Det er det eneste, I gør i third party'er af helvedes til. Når vi siger, I siger, lad være med at stream snipe, så er der nogen, der skyder på os. Altså... Vi siger, lad være med at skyde os. Lad være med at stream snipe. Det er typisk, så er der nogen, der skyder os. Altså. Om du kan prøve at spille scrim med mig. Jeg har ikke lige set. Ikke lige nu, MC Milan. Du kan, MC Milan, du skal have en mate. Og stream snipe det der. Du skal have en mate, og så kan du spille med os. Søst, Adam, det er så okay, hvorfor skal han boxe mig inde, søst? Adam. Hvorfor skal han boxe mig inde, altså? Du, I... Jeg kan bare launch, tage det væk, altså. Jeg gider ikke det der stream snipe, søst. Kan vi ikke bare spille gamelej? Det fucking griner. Nej, ikke gamelej, når vi er så mange. Vi skal udnytte det med scrims. Hvis folk kan finde ud af det. Vi spiller scrims næste gang. Det er som om, at når man bare må skyde, så skyder alle. Okay, MC Milan, jeg skriver koden ned i chatten nu. Ja, lad os lige se, hvem der vinder det mod en. Jamen, jeg har lige ved bare lige at søge så chatten. Ja. Det er Adam og Erik mod en eller anden. Nå, jo, det er nok mod ham der rask Mads, eller sådan noget andet. Nej, Cryan Mads, det har du ret i. Ja, ikke? Ja.
GG, hvis de vinder. Og der er det Anne Christiansen. Hvis der du skal være med, det hedder så MC Milan. Hvis du skal være med, så skal du bare have en mate, og så kan du bare koden er nede i chatten. Ost123 er koden. Og hvad hedder det? Alle sammen, husk lige at subscribe. Subscribe lige eller ikke, så I går ud og søs. Kom nu, please, drenge. Men gutter, det tæller ikke det der med winnet nu, men I får selvfølgelig æren og får GG og sådan noget. Altså, vandt de, eller hvad? Ja, de har lige vundet. Ja. GG! GG, drenge. Bare leave nu. Så tog jeg de. Der er en, der lige har skrevet ned i chatten, easy win. Mm-hmm. Jeg er GG snutty. Okay, er vi alle sammen klar? Der er seriøst ingen, der skyder. Der er ingen, der skyder i første zone. Kran Mash, jeg kan ikke lige tage din invite lige nu. Der er ingen, der skyder før den tredje zone igen. Det er det samme, det her. Ja. Yeah. Scrim, I kan bare join vores... Prøv lige at vente, der er nogen, der sidder og inviter mig. Prøv lige at ånde det der. Prøv lige at omgøre noget. Du skal bare invite mig nu. Når jeg inviter dig, Amnodella, så skal du invite mig. Der er fem inden. Nå, men der er fem inden. Nej, lad være. Du skal ikke. Der er fem inden, så lad være. Ja, så bare kom. Alle sammen join. Join bare. Hvem? Jesper Brun, hvem er du? Hvad hedder du? Han er bare skrevet nej. Fuck mig nok. Der er ni inden. Alle sammen join. Skriv done, når I er klar. Skriv done, når I er klar. D-O-N-E. Skriv done, når I er klar. 11 ind. Jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Jeg kan fandme godt lide det. Bare skriv done, når I alle sammen er på vej ind. Når I er inde. Fuck, hvor er det bare hype, det her. Done. Skal vi bare starte den? Nej, bare vent. Bare lige vent lidt. Det griner det her. Det er fucking grineren. Der er 10 serier done. Ja, nice, drenge. Godt. Ja, jeg har... Skal jeg starte? Ja, bare start. Vi starter nu, Tad. Vi starter nu. Lad være med at stream snipe. Man må ikke dræbe hinanden før tredje zone. Der er nogen, der skriver, om vi godt kan spille arena i custom bagefter. Nej, det kan vi ikke helt rigtigt, boys, fordi at vi lige i gang, det er bedst at spille det her, fordi at så kan vi, det er også bare i arena, der er det er bare lidt sværere. Eller kan vi godt prøve et game eller sådan et eller andet, eller? Men så får man så fordi der er mange, der kan... Ja, men... Jeg føler ikke lige for det. Måske senere. Måske senere, chat. Bare bliv inde. Jamen, hvad hedder det? Kræne hygge. Det tæller ikke i custom games. Der tæller pointene ikke i custom. I custom games. Nej, for arena. Og hvis du mister point, det tæller ikke. Altså, I skal ikke være bange. Der er intet, der tæller. Okay, gutter. Nu lad være med at skyde. Og winner tæller, for nu af tæller winner. Man skal have 3 wins af lige med shoutout. Så winner tæller. Dem, der vinder nu, vi spækker Flexi, når vi er død. Vi spækker lige meget ved. Vi spækker, når vi har, ja. Ja, og så, hvad nu? Se, nu sidder vi 11 inden. Ja, jeg kan godt lide i starten, der sad vi 4 inden. Der er en, der er alene, tror jeg vist. Jeg ved ikke lige, hvad... Men han... Dem, der vinder nu, får selvfølgelig et point med at vinde en shoutout. Så, ja. Men husk at have med stream åben, hvis der vi siger noget til jer. Bare lad være med at dræbe hinanden, det er meget vigtigt, drenge. Ingen streamsniping, drenge. Det kan godt være, at jeg får en lorte landing. Ja, jeg får en fin nok landing. Jeg lander bare Doghouse herovre. Er Doghouse i Holly? Ja. Nej, mener du det? Ja, jeg er i Doghouse lige nu. Fuck, hvor er det sygt. Det har jeg ikke engang lagt mærke til. Lol. Hvad? Ingen streamsnipe, drenge. Men hvis de streamsnapper, så lad være med at skyde. De må gerne lande det samme sted, men det er irriterende med looten. Men hvis I seriøst lander her, så please
bare, I må gerne lande sammen med os og sådan noget, men I skal bare lade være med at dræbe os, Chris. Det ja, præcis. Men det er også lidt irriterende, at de lander her, for det er loot, vi er formisset, ikke? Men ja, man kan jo ikke sige, at I ikke må lande her. Det er jo måske lidt... Jeg vil bare ikke se nogen dø i chatten, please. Please, jeg vil ikke se nogen dø i chatten. Altså, hvis der er nogen, der dør i chatten, så tæller det der win, som vinder nu ikke får. Det tæller ikke, hvis at... At der er nogen, der jo, det tæller alligevel, ellers kommer vi jo aldrig videre. Nå, det er lige meget, så må de bare stoppe med at dræbe hinanden. Så må de selv bestemme, hvor lang tid det tager. Vi skal ind i zonen i hvert fald. Ej, det er ikke bare roligt, det tager ikke så lang tid. Nej. Ja, jeg siger også bare, at vi skal ind. Hold chatten åben, guys. Ja. Yeah. 2 sek, gutter. Jeg skal lige, hvad den hedder, ned og gøre noget. Men lad være med at dræbe mig. Det er sådan lidt, hver gang vi går ind i et game, så mister jeg seer. Og lad nu være med at streame snart, drenge. Det er så nice, hvis I streame snart. Der er ingen, der er døde endnu. Det er godt, drenge. Altså, det er ikke så, at I ikke må lande sammen med os. I må gerne lande sammen med os og sådan noget, men I skal bare ikke streame snart og sådan bare gå ind og dræbe os med. Så er jeg igen. Okay, lad nu være med streamsnap, boys. Der er nogen på, men lad nu være med streamsnap. Jeg fucking mener det. Lad være med streamsnap. Lad være med streamsnap mig. Jeg svæver. Søs, er du færdig? Søs, jeg gider ikke spille mere. Jeg er tilbage. Jeg kommer med det samme, Hvem er det der, der streamsnapper mig? En eller anden, find ud af hvem det er. Jeg går ind i replay efter, jeg er tilbage. Hvem er det der inde i replay? Jeg går ind i replay og bander ham. Ja, ikke nu. Han er død. Ja, bare reboot mig. Bare skynd dig og reboot mig. Ja, jeg rebooter. Åh, det er sådan en idiot, der er en skid, man. Bare gå og reboot mig hurtigt. Ej, det var min minus, du tog der. Oh. Han havde minis selv, han havde selv minis. Bare gå og reboot mig, bare stadig. Prøv at se, dreng, det er det der lorte stream, jeg ikke kan. Ja, og nu bliver vi presset på loot. Drenge, seriøst, åh. Lad være, og nu ved vi bare ham, det er han ved stream sniper, jo. Men i det mindste dræbte jeg ham, og vi kom i live, men altså. Ja. Det er Mats, vi mister. Det er Mats, og det er bare loot. Lad lige mig gå og loot, fordi jeg har... Ej, det er jo... Der er minis til dig her. Du tager mit big. Oh. Jeg havde selv big. Jeg sværger, jeg havde selv big. Okay. Jamen, hvor irriterende, at I skal stå og streamsnipe, men der er faktisk ikke død nogen nu. For det er jo kun ham, der er død. Så vi kan give jer et. Udover ham der, kan vi jo godt give jer et. Vi spiller stadig med shoutout. Så lige droppe det sniperskud, jeg har ingen sniperskud. Jeg har heller ikke nogen. Jeg har 5. Jeg har stadig 603. Okay, nice. Jeg, drenge, vi går lige ind i replay bagefter. Det var nice. Ja, det var nice, jeg ikke tog din lash, jo. Vi går lige ind i... Jo, du tog mit metal og jern. Eller mit, hvad hedder det, jern og træ. Nej, jern og hvad fanden? Jern og sten tog sten. Du af, men det er lige meget. Ind i zonen, dude. Og drenge, ja, jeg har lige, bare når den tredje så... Vi skal lige have det loot, før I bare kommer og streamer. Jeg vil bare råde jer til at farme match, fordi der kommer bare til at... fordi når man må skyde, så de fleste, de plejer bare at skyde. Så bare bliver vi bare fra Mads, så kan I godt klare det. Så shoutout til vinderne. Undtag den der bot, ikke også? Så står der den snoop, der så tror, han vil team, ikke også? Jeg vidste bare, han vil skyde mig, altså. Ja. Det er sådan en bot, vi ikke gider spille med, synes. Er vi enige, eller?
Men jeg kom også, jeg så bare, du var nok. Jeg stod egentlig og bare kiggede døren. Jeg stod bare i min dør og sådan kiggede og tænkte, han er nok, jeg skal skynde mig tilbage. Så løb jeg bare hen til mit headset. Ja. Og så tænker jeg, tilbage, fordi jeg stod bare lige og, hvad den hedder, skulle ind på min iPad, og lige ind på din stream og sådan noget, ikke? Og så ser jeg bare, du er nok, og så tænker jeg bare, one. Ja. Det er sådan noget... Heldigvis noget at dræbe ham. Men er den også finisher derude? Altså, det er også irriterende. Det var klamt, at han skulle gå på stream sniper, altså. Chat, ja, har du A-skud? Jeg har 0 A-skud. Ja, jeg har 0. Chat, er der nogen af jer, der ved, hvem det der det var? Så skriv lige i chatten, hvis der er nogen af jer. Ja, hvis det er nogen af jeres venner, så gå ind og snak med ham. Og jeg ser nogen her, der løber nogen af de her noget bare... Ja, men bare de, hvis de ikke skyder dig, så bare... Så i stedet... Vi går ind og tjekker replay efter. Hvis I ved, hvem han er, så please. Da jeg står og danser i den her. Nice. Nå, det er lav, det er lav. Ja, han spækker os nu. Har du ingen spektator nu? Ja. Ja, jeg har en, jeg har en. Der står to. Har du? Mig, der står to. Ja. Chat, I to her, skriv lige i chatten. Skriv lige i chatten, hvem det er. Ja, så er vi sikre, Skriv lige, hvem det er, jeg skal lige være sikker på, hvem jeg er. Skriv lige, hvem jeg er i chatten. De står ikke stille. Jo, han står stille. Nej, det gør han ikke. Skriv i chatten, hvem jeg er. Skriv i chatten, hvem jeg er. Der kommer også to herover, der kommer en goaltrooper herover. Hvor? Det herover, der kommer en goaltrooper ned i vandet. Ej, det var dem, der sidste game. Nå, det er dem, der third party hedder sidste game. Ja, ja. De third party hedder sidste game. Men vi skal bare lade være med at dræbe dem, fordi at vi... Ja, men gutter, I skal også lade være med at bare stå og holde grisebak, bare følge efter os til tredje zone. Det oplevede vi i hvert fald i sidste game. Så det please lade være med det. Men altså, de var også sådan, at give mig fisk og det der, men bare lade være, synes jeg. Ja, ja. Men lad være med at følge efter os, fordi så står I bare lige når den slår 0 og skyder. Det er sygt irriterende. Ja, det er for... Der ligger bare gratis af, jeg skyder på mange af dig. Der er 14. Men Nice kan finde ud af det, udover ham der botten, men ham der er jo ikke noget at sige, han er alene. Altså, han er jo fuldstændig alene. Man ved bare, hvad man er botten, når man er alene jo. Han stod bare og stille. Mhm. Åh, åh. Han skulle sikkert bare sige til mor, mor, jeg fik min første kill! Ja, og sådan der, hvor han snyder. Okay, det var Rasmus og Malte, eller sådan et eller andet, der var derovre og sige hej til os. Nice. Der kommer to lige bag dig, prøv lige at kigge. Elle. Drenge, lad lige være med stream snipers. I skal ikke bare hele tiden gå efter os, drenge. Fordi vi skal også, Han peger op på et træ. Drenge, må eller vi hvad? Godt få airdroppet? Drenge, nå, han skyder på airdroppet. Drenge, vi tager airdroppet, drenge. Vi har ikke så godt loot. Nå jo, kan du droppe A-skud? Jeg har 0. Jeg har 0 A-skud. Der er to andre, der lige har været over at tage det. Ja, det er lige meget. Jeg har 0 A-skud. Kan du droppe nogen? Jeg droppede der nogen før. Nej, det mener du ikke. Jeg splittede halvdelen af min skud. Hey, chat, er der nogen, der kan droppe ham A-skud? Chat, er der nogen, der kan lige... Ja, jeg har ikke A-skud. Er der nogen, der har droppet her? Er der nogen, der har droppet 49 til dig? Eller nej, undskyld. Jo, 49. Jo, tak, drenge. Tak for det. Der er en, der har bækset herovre til mig. Hey! Gider du lade være med at pikke altså? I er fucking søde. Det er virkelig et hitter. Du står en eller anden, der pikke altså mig. Du er sgu da dum. Ja. Jeg skyder dig, hvis du skal pikke altså mig, dude. Men det var sikkert for at vise, at den var der. Men det er et hitter spil custom lige nu. Vi kan se, at der ikke er nogen, der snøde ramt der botten. Og der er ingen andre, der er døde, undtagen os. Kom ind i zonen, drenge. Nå, Mads er det hele. Nå, tak. Er der nogen, der har noget sten, jeg kan få? Er der nogen, der kan droppe noget sten til mig? Jeg har ikke så meget sten. Han er lige droppet, tror jeg. Han dropper der trap. Tak. I fucking sidder den der. Nej, så dropper han sten, det er for meget. Det er for meget. Han er lige droppet sten. Lad være, tag det selv. Ja, kunne du da lade være med at droppe os? Det er for meget, det der. Lad være. Hallo boys, må mig og ham her ikke godt gå og tage airdroppet? Vi går og tager airdroppet, boys. Lad lige også få airdroppet, drenge.
Men det er nice at spille custom lige nu med dem, fordi boys, de gør ikke noget. Boys, kan de også gå og terrordrop? Jeg kan godt lide, de tror på en måde, at det er dig, der hoster custom. Jeg tror ikke engang, de ved, det er mig. For at være ærlig. Det er nok fordi, det er mig, de ser på scenen. Drenge, lad lige mig for det her, hvad hedder det, airdrop. By the way, det er min custom. Det er lad mig, der mig har ikke kunne. Lad lige for det der airdrop. Fuck lige af, du. Lad lige være, synes. Lige. Lad nu være, synes. Nå, det var dig, Emil. Godt nok. Åh, jeg var tæt på pickaxe. Okay, er det ikke den her zone? Jo, det er den her zone. Så lad være, gutter, nu skal I til at finde jeres position, hvor I gerne vil bygge safebox. I skal gå væk for I skal os. Finde et sted, hvor I skal finde et sted, hvor I skal bygge safebox. Der kommer der bare lige to dynamoer derovre. Jeg vil råde jer til at finde et sted at bygge safeboxes på. De der to dynamoer, det er jo navn. Næste zone, så kan vi fight igen. Jo, fordi så, ja. Fjerde zone, der det her, det er tredje. Når den her, den går ind, så fighter vi ikke. Men jeg tror, der er nogen, der ikke ser streamen. Ja, hvis I ser streamen, så... Men det der, som dropper os match soul stream, fordi du sagde jo, gutter, please, nej, I tager det selv, I tager det selv. Og så tog vi det selv. Men please, hvis der er nogen, der ikke tager streamen, vi ved det nok ikke. Men fjerde zone, men vi gør os bare klar, hvis nu der er nogen, der gerne vil streame. Det her er den tredje zone, det er vores næste zone. Ja. Jeg har 0 spækkers. Sjovt nok også kun en, der er død. Lidt satan da. Så kom min hund bare i fuld fart. Mor, han larmer, kan du ikke lige tage ham ud? så kommer han bare afsted, siger jeg da bare. Ja. Kom, vi går herind på midten af den her ø. Næste zone, så fighter vi igen, drenge. Når næste zone går ind, så starter vi. Mm. Mor, jeg sidder massivt og kigger min stream. Stik. Der er big shields her, dude. Kan du holde? Ja, jeg healer det bare for 10. Det er fint nok. Apropos hunden, ikke? Stop af! Jeg kan bare få min hund til at gøre instant. Der er bare et ord, jeg skal sige til min hund, og så gør den. Og hvad er det? Det er musi! Så kører den bare. Boys, må jeg godt lige få den der golden skar der? Må jeg lige få den? Gutter, det der, det er jo bare, det der, det er jo bare. Det er også fint nok. De skal jo også sælge lidt til indgaming. Okay, der er nogen, der stadig tror, det er tredje zone, fordi de bliver bokset op. Vær klar på det. Hvor sniper til mig? Kan vi gå herop og bokser? Fuck, ja okay. Det vi går bare herop og bokser. Det er først i næste zone, det er ikke endnu. Nice, at de holder det, gutter. Det er nice. Virkelig hit at spille. Det er kun ham, den anden idiot, der ikke det er gør. Har du vinterferie? Ja, jeg har vinterferie. Ja tak. Der er, fordi der er nogen, der ikke har det, og nogen, der sådan har det. Skal vi bare sidde og flække customs hver aften, synes? Jo, det kan vi godt. Så jeg streamer hver dag. Det er ikke. Nice. Nå nej, for fuck, jeg skal på ferie på onsdag. Nå, okay. Jeg glemte det lige. Men altså, vi har jo også i morgen. Kan du i morgen? Jamen, det er faktisk fint nok, for i onsdag, der kan jeg heller ikke. Ja, okay. Jeg kommer tilbage lørdag. Onsdag, nå, i zone, man må skyde, og den her, den er kommet ud, ikke? Nej, det er næste, den her, den er kommet ud. Kom, vi skal lige ind i zone. Ja, så ikke om det der i et minut, men når det der et minut er gået væk, og så counteren. Så når den her zone lukker, så er det ikke bare boks, minutter, jeg vil... 2 minutter eller sådan noget, så er færdig. Så går vi ikke bare op og bokser ved luksus, så er nogen, der er allerede i gang med at fejle. Ja, der... Det er ikke for at snyde, det er fordi I ikke ved det. Lad os bare sige, vi skyder nu, fordi folk, de kan ikke. Lad nu være! Jamen, de forstår det ikke. Man må ikke skyde. Ingen skyder, chat. Ingen skyder, før zonen er lukket. Folk har forstået det, fordi jeg blev stoppet med dem. Nej. Stop med at skyde alle sammen. Hallo! Oh my god, jeg tror jeg noget, mand. Adam for helvede. Idioter. Altså, jeg gider ikke dem her mere. Altså, hvis der er hun, der bliver ved med at dræbe hende, så lige hvor det er. Så lad være med at skyde mig, nu bliver jeg lige... Oh my god, lad nu være. Du lad være med at skyde. Han skyder ikke! Han er legende, ham her! Han skyder os ikke! Ja! Han er med! Ham her, han er legende, han skyder os ikke! Er det... Det er dig, Lav! Hvad så, Lav? Og han har lige skudt desværre, men der forstod han det heller ikke. Jeg forstod han det. Kom bare videre ind i
Men om 50 sekunder må man skyde, når den her tal ned. Ikke så højt op, bro. Sådan der, vi kunne skyde. Ja, de andre to derovre, de skyder ikke mere. Nej. Om 30 sekunder må I skyde, gutter. Det er også en misforståelse. Det er også lidt dumt, at vi laver det om. Bare husk det, drenge, fordi at... der er to bag os her, der er to bag os der. Bare lige inden. Nej, jeg ved ikke, om jeg vil sige, det er grisevagt. De står og danser. Skal vi lave grisevagt, eller hvad? Altså, når de står og danser. Bro, vær lige klar. Nej, der står her. Skal jeg snipe ham, når vi er på 0-0? Ja, vi snipe ham, når vi er på 0. Han ved det ikke. Hvis han bare lige bygger, når han er på 1 sekunde. Jeg sniper Billy Bouncer'en. Eller ham der goaltrooper'en, og så sniper du ham den anden. Ja, så bygger han. Griner, nu er vi på 0. Ej, det er ikke en i zonen. Vi er en i zonen, bro. Ikke skyd, ikke skyd, bro. Det ødelægger det. Ej, du! Fuck! Lad være med at skyde, bro, fordi det... Så kommer alle bare til at skyde. Det her, det er Ashgrim. Skyd tilbage i den her zone. Det skulle da spille. Om I skal ikke pushe, ikke, og pushe jeg ikke skrimpebjør. Så sorry, men jeg kommer ikke til at pushe, fordi det er ikke at spille skrim. Så I ved ikke, hvad skrim er. Skrim er, at man får en ting godt. Oh my fucking god, nej, det er fint. Og Adam, næste gang, så styrer du dig lige, fordi så fucking lader mig at skyde ind i næste zone. Jeg synes næsten engang det her, det tæller, for det er jo altså... Jo, det tæller. Det tæller det her. Det er ikke skøn, men stadig det tæller. Vi kan ikke lave noget om på det. Ja, han er stream sniper han her. Jeg har siddet i en fucking box. Ikke, og det der er seriøst. Det der er seriøst ikke scrims. Du får bare rush. Det der er scrims. Scrims be light. Ja, og den anden er hernede. Ej, nu seriøst. Det der er jo ikke scrims. Ikke nu, lad være med leave. De får, jeg synes det ikke winnet, hvis de bliver med det der. I får ikke winnet af det der, for det tæller ikke, I kan ikke, I får ikke win for det der. Jeg håber bare på den anden vinder nu. Mit game det crasher. Sorry boys, mit game det crasher. Jeg går ind igen, bare rolig chat. Jeg går ind igen. Okay, alle sammen, skriv lige i chatten, om de der to dynamoer. Er vi ikke enige i, at det er stream snipe? Så skriv lige ja, hvis det der, det var stream snipe. Skriv ja, hvis det der, det var stream snipe. I får ikke win på det der, hvad hedder det, Ej, lad være med spam. I sidder fuldstændig og stream sniper. Det er jo slet ikke løgn. I sidder og spammer os død. I får ikke winnet, Adam.
sidder i, det er ikke stream, altså i bokser ikke, Adam. Adam, boxfight og scrim, man går ikke bare i fight i boxfight. 2 sekunder. Adam, I sidder, det var ikke scrims. Nej. I sidder ikke engang i bokser. Skal, hallo. I fighter bare. Hallo, hallo. I bill fightet. Du står og siger, vi er stream sniper. Vi er stream sniper, jeg er lukket stream. Og muted den helt. Og hvis du ikke tror på mig, jeg har et videoklip af hele game. Er det ikke stream sniper? Det tæller ikke, fordi I pusher alle. Altså. Chat, er vi ikke enige i, det der, det var fucking stream sniper? Skriv i chat. Det der, det var ærligt talt stream sniper. Chat, er vi ikke enige i, det der, det var fucking stream sniper? Det var fandme stream sniper, det der, jeg svæver. Nej, alle sammen, lad være med at invite mig. Koden Oster 123. Nej, vi laver koden om det. Hov, tjek lige replay, tjek lige replay, bro. Nå, jeg vil tjekke om det der replay, det var. Men tryk lige ready, tryk lige ready først, tryk lige ready. Så kan du gøre det imens. Oster 123, boys. Replay. Ja, bare gå ind i replay nu. Jeg skal se, hvem sætter navnet, det var. Oster 123, boys. Yeah. Jeg kigger også på din stream for at se. Jeg går ind nu. Hvem var det? Det ved jeg ikke, jeg tror det var Twitch Pickles. Vi kan altid se det. Du skal jo lige spole frem i gamet. Ja, hvad minutter er det, ved du det? Gå hen på der, hvor der står Flexik, og så tryk på den til venstre. Nå, så lige lidt tilbage. Du skal trykke til venstre der, hvor der står flex, så kan du se, hvem det er. Ellers. Jamen jeg kigger nu, jeg er inde ved det. Jeg kigger lige, hvem personen var. Ham der kommer ind nu. Chat, hvem er det der? Hvem er det? Hvordan gør jeg? Nå, det er Face, du er sej. Han hedder Face, du er sej. Ja, du kan også se det oppe i venstre i øren. Ja, Face, du er sej. Det var fordi min mute. Nå, det er Face, du er sej. Det var fordi du sagde en pide, det var derfor jeg lige mutede min mic. Face, du er sej, seriøst. Kan Adam, kan, altså, Adam. Hvad sker der for ham også? Adam, det er fordi, at du... Nå, tror du, Adam, det? I skal sidde og boxfight. I skal ikke bare push. Ja, scrim. Scrim, det er fint nok, men scrim, det er ikke, at man bare pusher alle. Scrims, det er boxfight, okay, drenge? Altså, vi kan også prøve at lave det i squat eller sådan et eller andet. Nej, vi prøver lige det der duo-arena, duo-arena, det. Nej, ikke duo-arena, senere. Et game. Ja, et game, og så er det duo-arena. Nej, vi tager det nu, og så er det normalt. Nej, sidste game, hvor det normalt. Ready up, boys. Ost 1 til 3, og det er stadig, ja. Det kan også bare være grinerne at lave et eller andet, et eller andet mærkeligt noget. Om når det alle, kan vi ikke prøve at lave et eller andet andet end at bare fight? Alle sammen join, koden er ost 1 2 3, koden er ost 1 2 3. Skal vi lave fashion show? Nej, ikke lige vel, fordi der, det var sådan lidt, nej. 7 inden, kom så, vi skal lige op på det der 11, som vi var i sidste game. Okay, jeg skal lige have noget om på min forsøg, så er der nogen, der giver mig ting. Ian, det sidste duo mangler join. 10 inden! Ja,
Skal jeg starte nu? Nej, vi skal have en med mig. Der var en. Nej, det går nok. Se igen, det er jo 5 euros. Ja, så bare så. Vi starter nu, match. Det er godt, du skriver koden, Snutti. Det er godt nok, du skriver koden. Men bare lad være med at spamme den. Bare skriv den 1 eller 2 gange. 3 er også fint, det er så fint. Don't believe me? Stare at the white dots on this photo. Don't take your eyes off the 4 white dots. You're about to... Wait. You're about to see the king, Kobe, with your eyes closed. Don't believe me? Okay, alle dem, der er med i gamet, kan I se, om I kan komme hen til mig? Nej, okay, lige meget. Okay, skal vi ikke bare lave et eller andet med, hvor vi lander i en bier, så... Nej, det er sidste game. Vi lander sårlig. Ingen streamsniper, seriøst. Det er noget fucking værd. Ja. Jeg har ingen marker. Jamen, kan du ikke bare finde en marker, Mads? Hvad laver vi efter det her game? Ja, altså vi spiller, kan vi ikke bare spille et eller andet? Jeg ved det ikke lige. En scrims er det sjoveste. Jamen, der var nogen, der gider overholde. Så skal nu være med streamsnap, boys. Fuck, der er den hold, der lander her. Jeg lander her ned chat. Der er ingen, der skal lande hernede, hvor jeg lander. Der er en på mig. Ja, husk, I må ikke dræbe. Han streamsniper ikke, det ved jeg. Han må ikke dræbe. Det var ham der gav os ting i sidste game. Han streamsniper. Ja. Åh, chat til i mit loot. Streamer loot, mand. Can't go in a country of a soft egg on David. Der er ingen der på. Altså sådan helt seriøst, hvad hedder det, Mads? Har du ingen venner der online? Det er umuligt næsten. Jo, se her. Hvad hedder det, Mads og dig der, Anne Christine Jensen, eller hvad der? Kan I to ikke bare lige spille sammen? Så kan I to spille sammen i et game. Så kan I bare lige... Jo, kom nu, dude. Mads, kom nu. Gør det. Hallo, Mads, ham der MC Milan, jeg sværger, han er fucking god. MC Milan, hvem fuck er det? Han er lige på at dræbe mig, ham her. Jeg vidste, ja, lad os se, hvem det er. Lad os se, hvem det er efter. Hvis det er en eller anden... Nej, hvis det er den samme, ikke? Det er en solo. Det er den samme. 100 B. Nej, hvis det er den samme. Det er det. Jeg griner. Han havde anonymus et eller andet 200 eller andet. Det gør ham her også. Vi kan ikke være sikre, men det... Tak. Okay. Nice, du fik ham. Jamen, jeg har en blå. Jeg kunne virkelig godt bruge en lame nu. Som tak, virkelig tak. Godt. Hvis jeg går ud nu, er det første, jeg ser, det en lame. Så ved jeg, synes det er, hvad jeg gør. Hallo, hvad hedder det? Mads? Hallo Mads? Skriv lige, hvad dit navn er i Epic Games. Skriv lige, hvad dit navn er nede i chatten. Epic. Kig lige. Gør lige det. Ja, det, okay? Baby, ja. Nu skriver han Anne Christiansen, eller hvad han nu lige hedder.
Bor du i Søborg? Nej, jeg bor i Horsens. Nå, okay. Hvornår skal du i seng? Det ved jeg sgu ikke. Sent. Jeg må selv bestemme det først. Nej, ikke noget også. Men chat, det var vigtigt ikke streamstræder. Hvad så, hvad så? Han skyder ikke. Hvad er der? Hvad er det, han vil give mig? Hvad så? Jeg har ikke brug for det. Nej, hvis det er en slurfis, det der, please. Jeg callede den lige! Hvad er der, dude? Men jeg har ikke brug for den. Nej, jeg har heller ikke brug for medkit, men altså. Undskyld. Hold på de her ministar hernede. Det der, det minder om Tonsu. Ham her, der er ved mig, han minder virkelig meget om Tonsu. Han står bare og sigter på mig. Han smiler meget for mærkeligt. Ham... Okay, chat, ham der er anonymus, nigga. Han streamsniper mig og ham her den anden, nigga. Og drenge, hvis han streamsniper, så vi dør. Så skal I bare, dræbe ham der, han er så dårlig, synes. Ja, men vi går ind og tjekker replay, vi skal altid tjekke, hvem det er, sådan så vi ved det. Hvis det er ham, der er den samme, ikke? Og face underscore. Nej, sorry, bro. Han skyder mig, det var ikke meningen, bro. Alle sammen det var ikke meningen. Alle sammen hænden på ham, alle sammen hænden på ham. Det var ikke meningen, til dig, det ser mig på film, det var ikke meningen, at jeg pickaxe, der skulle pickaxe i træet. Alle sammen tænker på ham. Bare lige se ham. Om sindssygt, lad være. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Du kan selv se min stream. Nu bliver jeg også skudt på en anden. Hjælp! Chat, kom hjælp! Hjælp! For helvede! Chat, hjælp os, hjælp os. Ikke skyd mig. Ikke skyd mig, Flexi. Kun skyd på ham her. Du kan godt tjekke replay, at det ikke, var meningen, at jeg skulle pickaxe ham. Jeg tror, de her jeg, de dræber os ikke. Det tror jeg sgu ikke. De hjælper os. Ja, de hjælper os. Nice. Han stod heroppe. Nice. Du, I søs så irriterende. Ja, der gør alt det der. Kan I ikke bare starte yeah. Nu, altså? Vi tjekker replay, synes jeg. Ja, altså, det, dem der tager anonymous mode på, og tror, de er sej. De går bare i flod, hvad vi hedder, altså. Kom igen, de går bare ind i replay, så tjekker, altså. Dem der bare tager anonymous mode på, og bare får en streamsniper, tror lige det, at de kan. Lad være med det, for I kan ikke, altså. Jeg skal søge bare mats nu. Lige skal ikke droppe mats, så I søger. Jeg kan ikke se det. Jeg har slået det fra det der. Jeg kan ikke se det der, du sender. Jeg kan ikke se det. Det er også mats, jeg kan ikke lige... det er træls lød. Men så var de her bots, så bare lad mig med at sidde og dræbe en, altså. Drenge, det var en fejl. Han kom til at dræbe jer. Altså... Jeg dræbte jer ikke engang. Jeg pickaxede ikke engang 20 på Shiro. Og nu er 6 tilbage, så. Kommer du, du? Jamen, jeg skal synes, det er også bare her. Du ved godt, hvordan man tjekker replayset. Jo, jeg var inde og tjekke den her før. Ja, men sådan, hvordan man gør. Som du sagde, hvordan ser man det, men du kan se, hvad du gør. Det er mit, det der. Det er mit,
I skal altså ind i zonen. Hallo, lad nu være med kogen, mig! Nej, sorry, jeg kom til at ramme dig! Det var ikke meningen! Skal det være? Det var ikke meningen! Det var ikke meningen, så hvorfor kommer jeg til at gøre alle mulige fejl i det her game? Jamen seriøst, kan I jeg ikke lige hoppe af? Adam og dem, hop lige af. I skal ikke være på. Jamen, hvorfor gør jeg så mange fejl? Undskyld. Hop af. Vi blev ramt af det. Hop nu af. Hop nu af. Altså, hun er væk. Tak, hun er selv. Jeg har seriøst brug for mat. Kom her, jeg har seriøst brug for mat. Vi går af. Nu. Jeg synes, jeg har brug for mat. Jeg har 600, 200 og 500. Ja, vi ved, hvor alle er nu. Men vi skal jo ind i zonen. Du skal ikke bare køre den her vej, vi skal ind i zonen. Vi ved, hvor alle er nu. Jeg skal søge frem, hvad? Din ven tog min fisk. Nå, vi kan bare sige, at man gerne må skyde nu, fordi det er ulækker det ud. Når der kun er 6 tilbage, så er det jo ikke sjovt. Skal vi bare sige, at man gerne må skyde nu? Livet af dem eller sådan noget. Der er to, der ligger eller sådan noget. Jeg må gerne skyde en anden, boys. Ja, vi skal også ind i zonen. Ja, zonen. Alligevel, selvom de ikke spiller skymmer, så er det sygt, hvis de vinder 3 games i streg, de der to Dynamo. De går ned her på low ground. De går ned på low ground. Vi kan stå og spamme dem herfra. Ja, hvorhen? Hernede, hernede i floden. Nej, du laver sjov. Det er dumt. Det er dumt af dem. Der var du sjov. Jeg skulle ned. En dænget, en dænget. Skal vi ikke bare hoppe ned? Skal vi ikke bare hoppe ned? En hvid, en hvid. Nej, det var med at hoppe ned. Se. Hvis de er hvide. Nå, men nu er det dumt, fordi så har de andre vejgørende. Min. Jamen. Så får vi mega selvfølgelig lov til at heal op. Bare jeg har nades. De siger, de dør. Det er kun én. Det er ham, der er til at snutte. Jamen, så lad os komme derned og dræbe dem. Skal vi bare gøre det? Nej, for jeg har snutte, jeg har ikke om. Ja. Og det er dumt. Adam livet også. Der er en, der skriver, at jeg ringer efter. Nej, det er rene. Fordi vi skal ikke engang lave skyms efter. Adam, han skal nok slukke. Så hvis vi vil til at watch dem, så vi skal ind i zonen, du er lovet til at gå derinde. Så snutti, du camper helvede til. Snutti, lad være med at camp. 2 minis for 100 mats.
Ja, de fighter. Slut jer, de og den ene duer og fighter. Vi er ikke inde i zonen, men vi kan holde dem i storm herop. Men han sidder lige her, kan vi få sjov. Ram. Ja. Wow, vi kom ikke nogen steder med den der zipline. Ja, vi er hurtigere end stormen, vi er hurtigere end stormen. Ja, jeg bliver snappet. Hold dem i zonen, hold dem i zonen. En af dem er så inde. Jeg blev snappet. Ja, det er også mod de her to. Den ene af dem døde stormen, det er også mod de her to. Dernede. Twitch Pickles, hvad fanden har du gang i? Der, den anden kommer bag dig. Han er lige der. Jeg ved det godt. Han så healer minis. Nice. Ja tak. Okay, alle sammen. Husk at tjekke. Husk at tjekke replay. Hvorfor livede han, Snuddy? Snuddy, hvorfor livede han? Husk at tjekke replay. Han sluk eller hvad, Adam? Nej, Adam, han er i lobbyen, Snuddy. Adam, han er i lobbyen. Jeg går ind og tjekker replays, drenge, og ser, hvem det der var. Hvem skal tjekke? Boys, I kan... Bare Snuddy, bare invite Adam, han sidder jo i lobbyen. Skulle Adam ikke slukke? Nej, ikke lige ved tøj. Søst, hvis det der, det er en eller anden... Hvem er det der, søst? Adam skulle ikke slukke, han har lige skrevet nej til chatten. Nej, så Adam, så vi flyver ind. Han er i lobby med Adam nu. Ja. Jeg spektaler ham nu, ham jeg dræber. Ja, det er Face, du er sej igen. Det er Face, du er sej igen. Okay, chat, ham der hedder stream sniper. Hvem er han i chatten? Find lige ud af det. Gud, ban ham. Hvis I ved, hvem han er, det er en ven, så sig det. Og så banner vi ham på streamen. Vi banner ham på streamen, hvis han ikke fucking stopper. Jeg tog sikkert, I'm not ille. Hvis I ved, hvem han er, det er en ven, så folk er jo retarderet. Ja. Fuldstændig. Vi ved det ikke. Så bander vi. Hallo, vi der hvor det var, vi crouchede, ikke? Og der hvor I skød på os i start. Der troede vi, det var fordi, man ikke måtte dræbe den. Ja. Ja, okay. Vi ses, drenge. Ja, ses. Men chat, hvis der er nogen, der ved, hvor han er, så bare kick, så bare... Hvad spiller vi nu? Hvad spiller vi nu? Skal vi prøve at lave koden om? Skal vi prøve at lave koden om og se, om han er derinde stadig? Ja, vi laver koden om. Kode laver om. Nej, fordi der er mange, der bare tror noget. Vi gør det ikke. Jamen, jeg skriver det med i chatten. Nej, koden er pro 1234. Okay, men så går man lige til party lige. Nej, bare pro 123. Jeg magter ikke det der 4 til. Jeg har lige skrevet 1234, så det er lidt for sent. Der kan sikkert ikke engang være så mange bukser. Koden er pro 1234, chat. Koden er pro 1234. Det er godt snudt i. Tryk ready. Kode pro 1234. Vi ser bare lige om ham der streamsniperen. Han er i lobbyen for at kigge og se om han er så er i lobbyen. Og se om, om han streamsniper os. Men gutter, hvad skal vi egentlig spille? Texan. Vi kunne også prøve at spille et eller andet, jeg ved ikke hvad. Et eller andet, hvad skal vi ellers? Et eller andet. Vi skal... Okay, ikke hide and seek, men... Skal vi spille fashion shows? Ja, fashion shows, skal vi spille det? Fashion shows, og I alene. I skal have den fedeste combo på. I alene. Så bare tryk downfield.
være i alene, men I må gerne være i ja, den fedeste kombo, men der skal jo være et tema. Og I må gerne være i samme lobby, men bare... Der skal jo være et tema, og temaet er jul. Nej, vi siger bare den fedeste skin. Den fedeste skin. Nej, solo. Og vi er dommer. Lad være med at spage med dem. Solo. Det bliver du. Nej, solo. Det bliver ikke... Nej, men altså, du er jo game mode, bare ikke solo. Du er game mode, men det er solo. Jeg er derinde. Og hvis I ikke snart kommer i gang, så rater vi bare op. Der er kun 9 inden. Ja. Yeah. Alle sammen, skriv når I er done. Okay, skal vi bare sige, det er du. De gider. Det er alle, siger du. Fint nok, så bliver det okay, du. Okay, det er du. Du, så. Fan, jeres fedeste combo, det er du. Og vi lander midtøjen. Vi lander midtøjen, drenge. Ja, det der, det sikrer sådan en zone. Ja, midtøjen. I må ikke skyde, søs, hvis der er nogen, der skyder. Lad være med at skyde, og lad være med grenades og sådan noget. Vi tjekker, hvor mange vi er inde i gamet, og så tjekker vi, om alle er landet ved os. Ja. Jeg tror fandme, alle er inde. Jeg ved det sgu ikke. Er alle inde, eller hvad? Der er nogen, der ikke gider. Skal jeg starte? Nej, vent. Hallo, hvad hedder det? Nej, kom nu lige. MC Milan, en runde eller to runder, og så spiller vi bare normal fight. Kom nu, MC Milan. Ja, jeg skriver. MC Milan, det gider du godt. Kom nu. Hvem er MC Milan? Du sagde, han er god. Hvad hedder han indgame? Ja, han hedder bare MCI underscore Milan, tror jeg. Det er fashion shows 2-2. Kom nu, Milan. Det kan du godt. En runde. Vi starter lige om lidt. Vi kun... 7 end. Ej, 7! 7 nu! Vi spiller ikke fashion shows. Ja, det en folk, runde. Kan. Det en runde, så OK, skriver han. En runde. Vi skal være ja, flere kun en runde fashion show. Chat, vi skal være flere end det er det flet. Ja, yeah. Join. Join. Fedeste kombo. Ej, vi laver ikke fashion show, det kan vi ikke. De folk, de gider ikke. Vi spiller bare helt normal custom. Skal vi gøre det? Ja, det er... Helt normal for en gang. Ingen gang skrøms, bare helt normal. Nu er lige ind igen, jeg starter den nu. Vi spiller fashion shows. Vent lige. 9 ind. Men de lever, når vi siger fashion shows. Nej, en runde, det har de alle sammen sagt ja til. En runde, og så er det fint. Fashion jamen, shows. Jamen, så starter jeg den nu. Jeg starter den nu. Ja, start den. En runde fashion shows. Og det er 2-2. Ja, og så efterspiller vi helt normalt. Vi lander herfra ind på midtøen. Midtøen, og I skal bare stille jer derud. Vi skal nok klare det. I skal bare stille jer ud på midten. Ja. I skal bare stille jer ud på broen. Og så bare gør jeg klar. Ja, på broen. Midtøen. Og I alle sammen skal bare stille jer direkte herud. I skal bare stille jer ud på broen, drenge. I skal ikke gå ind og loot. Heller ikke materialer. Nej. Vi skal nok gøre det, okay? Ja. Og vi ved godt, hvordan man bygger den der ting, ikke? Det var fuldstændig. Bare vær klar, alle sammen. Nice. Og lad være med at dræbe hinanden, fordi det bliver meget sjovt, når vi ikke dræber hinanden. Nej, der var en dartbomber inden, så du det? Ja, jeg så det godt. Ja, han er inde i min chat. Det kan godt være dem. Ja. Yeah. Jeg tror, der er nogen, der ikke er inde. Ja, der er en af mine venner, der ikke er inde. Så derfor er vi ikke er alle. Nej, okay, MC Milan og dem, de kom ikke med ind. Okay, MC Milan, sorry, det må I lige undskylde. Er det ok, vi lige tager den her runde? Kom ikke med ind. Ja, det er også undskyld, drenge. Er det ok, vi tager den her ene runde? Ja, yeah, det er fint. Yeah. Og jeg har ikke nogen marker. Jeg har ikke nogen marker jo, lige nu. Jo, du har MC Milan. Kom der er op. En, der lander her og looter. Det er darkbomber. Der er en, der lander og looter. Dræb ham. Hvis han tager kiste, så dræber jeg ham. Alle sammen går på darkbomber. Alle sammen går på darkbomber. Han skal ikke. Han er ikke darkbomber, han er et andet slags skin. Jeg går hen og dræber ham nu. Fordi man skal ikke loot, man skal lande. Nej, giv ham en chance. Hvorfor skal han loot? Altså. Jeg tror ikke, han ser min chat. Jeg ved det ikke. Jamen. Han skal bare ikke tage nogen våben. Bring Mads lige vores lobby. Hvorfor? Nej, bare lige lad ham gøre det. Bare lige, han har ikke nogen makker. Hallo, MC Milan. Ja, du er sammen med MC Milan,
Kran. Jeg prøver lige at finde en marker. Jamen han levede for mig. Han levede det hele. Jamen han skriver ja i chatten. Bare invite ham igen og spil. Så bare lige for at se min chat, drenge. Så kan I se, hvem der vinder. Og det her, det er ikke noget jeg med shoutout. Der er en, måske er der nogen, der gerne... Bare gutter, men hvis der er nogen, der er ved dig, så kan det jo godt være, at de gerne vil droppe match, jo. Alle sammen bare kommer over og droppe match til mig. Drop match til mig, drop match til mig. Drop match til jer. Det er godt set. Hvorhen er du henne? Så... Bare lige sige, hvor du er henne til folk. 100 match her. Alle sammen nede på broen. Kom. Chat nede på broen. Er det dernede, hvor du er? Ja, det er nede på broen, yes. Vi gør det. Jamen, hvor er henne, folk skal droppe match? Hvor skal folk droppe match henne? Jamen ja, de har droppet mig nogen. Jamen, har du startet den? Nej, jeg... Seriøst, tak! Det er den der streamer igen! Jeg går tilbage. Det er ham der idioten. Nej, jeg går hen og tager dit reboot card, seriøst. Tak, gå nu væk, hvis det er face to sej, ikke? Det er ham. Jeg skal lige reboot. Jeg skal lige reboot ham før det er. Nej, jeg er ikke død. Jeg er ikke død. Jeg er her. Ja. Yeah. No, nice. Tak, kast ham godt. Hallo, drenge. Ham der face Villas, han skal kækkes. Er det her? Villas. Nå, det er ham der face et eller andet. Hvem er det? Det face du er sej. Du var dreng, Jack. Nice. Søg. Nice, gud du er. Dark Roman. Dræb ham. Kast ham. Hey, giv mig den attack en eller anden. Kan lige give mig attacken. Giv mig nogle skud materialer. Giv mig nogle materialer. Vi skal bygge videre på den, gutter. Han går i sjovlig, han skal være her jo. Han var et andet sted henne. Det må man ikke. Okay, gutter, gå ned i køen! Gå ned i køen! Gå ned i køen! Det går jo ikke, der er ingen inde jo. Det er jo kun de der to, det er ikke så sjovt det her. Okay, start lige. Dans. Dans, kom. Hvad laver du? Det var ikke ham. Hvad? Han er over. Ej, var det fordi... Var det fordi, du skulle dræbe en? Jeg skulle bare... Idiot! Kig! Hvem er det der i streamen? Kig ham der i streamen. Hvem er det der? Som Reaper. Sorry, jeg dræbte jer, gutter, men det var fordi, jeg misforstod, hvad den hedder. Flexi, det var fordi, jeg troede, at han sagde, at nu dræber vi bare alle, fordi han skulle det godt. Lad nu søge svær. Altså. Tjek lige også, om det der, det er face, du sagde sidste gang. Fordi hvis han har gjort det 3 gange i streg, du bliver lige nødt til at tjekke, om det er ham. Fordi jeg skal søge, han skal udmydes. Vi skal finde ham i chatten. Tjek lige, om det er ham. Er der nogen, der ved, hvem ham der er face? Et eller andet sej, ja, sej. Sej et eller andet. Gå lige ind og tjek, om det er ham. Chat, dem der ødelægger det, kan de ikke bare gå? Vi gider ikke have med. Det var ikke mig. Nej, det er fint nok. Vi gider bare ikke have sådan nogle tabers med, der sidder og gør det her. Altså. Prøv lige 2 sek, chat. 2 sek. Er du ikke engang lige ved matchen endnu? Jo, nu er du. Chat, nu finder I sammen makker og makker.
Jeg går lige ind og tjekker replay, bare lige for, fordi hvis han har gjort det 3 gange i streg, så er det ikke. Nej, det er ikke ham. Han har gjort det 2 gange. Jo, ham der tjek lige, face, om det er ham. Et eller andet, jeg er sej eller sådan noget. Bare lige tjek, om det er ham. Tjek, vi laver det en gang til. Og Anne Christiansen, du skal nej, bare nej, der kommer ikke nok ind. Jo, nu bare lige ready up allesammen. Du nåede et game. Ja, men prøv lige at se, hvordan det gik. Ja, fordi jeg ikke gider at spille fashion show, når en der er skadet. Men vi skal nå, du var Anne. Anne, det var Anne, der dræbte dig. Et game. Nej, det var ikke ham, han var ikke med. Tak, no. Søs. Et game. Og det, men det skal gå godt, det her game. Ja. Kode. Jeg skriver lige koden her. Tjek lige. Nej, Helle, du skal lige tjekke, om det er face, du har sej. Ja, han har gjort det 3 gange, så jeg. Jamen, har du tjekket? Det har jeg tjekket. Så var det ham, der gjorde det? Han har gjort det 3 gange i streg. Og det er... Skal vi ikke bare tage den i solo nu? Hvad? Skal vi ikke bare tage den i solo? Det er solo. Det er solo, og nu... Det er lige meget nu. Det er solo. Jamen, prøv at slut i, vi mangler stadig nogen, Det er dem der cryer, de kom jo ikke. Altså, vi mangler lige Anna Christiansen eller sådan noget, og cryen et eller andet. Bare lige blive her. Hallo? Hej, Flexi. Jeg kan ikke komme ind. Nej, det er bare... Nej, men så er det ham der MC... MC Silas, så er lige også her. Lad os prøve lige invite ham. Hallo? MC I Milan, er du her? Milan? Hallo? MC Milan? Har du sat koden ind, Kranje Mads? Hvad? Er det bare den der Pro 1, 2, 3? Ja, Pro 1, 2, 3. Den har jeg sættet. Ja, så bare spil med dem her. Sæt den lige på. Hallo Emil? Ja? Hallo? Er det ikke i squats? Nej, det er du. Okay. Hvad? Koden er Pro 1, 2, 3. Ja, koden er Pro 1, 2, 3. Nå, du kan ikke tale. Bare spil med ham, Anna Christiansen. Men hvorfor søst, hvad hedder du? Der var 10 inden. Ja, bare kom. Bare kom. Kom nu bare. Du. Bare sæt den på du. Og så prøv 1, 2, 3. Ja. Okay, er det kun 1, 2, 3 nu? Ja, nej. Er det ikke 1, 2, 3, 4? Jo, 1, 2, 3, 4. Nej, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nej, 1, 2, 3, 4. Nu glemmer de det. Så, 1, 2, 3, 4. Nej, alle skriver 1, 2, 3 i chatten. Nej, 1, 2, 3, 4. Okay. Tryk ready. Tryk lige ready. 4. Jamen. Prøv at se, de forstår det ikke. Men det er fordi, du skal trykke ready først jo. 2, 1, 2, 3, 4. Hvis der er nogen, der ser ham der anonymusen face eller en sej,
så bare dræb ham. Dræb ham bare. Bare dræb ham. Og hvis det er den forkerte, I dræber, så skal alle jer andre bare lade være med at skyde ham, der kommer til at dræbe den forkerte. Så skal ham maiden bare gå hen og revive, okay? Men hvis I ser ham den anden, så bare skyde ham eller pickaxe ham, okay? Fordi han skal ikke være med. Det er pisse irriterende. Det er godt, drenge. Ja, ja, tak, Adam. Okay, boys, bare join alle sammen. Der kommer jo ikke nok ind. Kan vi ikke bare spille normalt, så? Nej, bare vent, bare vent. Koden er PRO 1234, og det er i, og det er i juice. Vi spiller ikke fashion show. Jo, det gør vi. Nej. Så spiller vi hide and seek. Fint nok. Okay, drenge, så vent lige, vent lige med start. Hvad er der, drenge? Det virker ikke. Det virker ikke. Det er i juice. Ja, den er oppe på dus, hvad? Pro 1, 2, 3, 4. 4, ja! Pro 1, 2, 3, 4. Okay, vi prøver lige at unstarte det sådan. Ved de godt, at det er duo nu? Ja, der, men der er nogen, der ikke kan komme ind. Prøv lige at starte igen. Eller skal vi egentlig ikke bare spille custom i duo arena nu? Det lover jeg jo. Jo, chat, vi laver det om til duo arena. Duo arena. Og vi laver stadig hide and seek. Men man mister ikke nogen point. Man mister ikke point eller noget. Og koden er PRO 1234. Det er hide and seek. Nej, ikke i arena. Så er det scrims jo. Fint, så det hide and seek. Men husk, I skal ikke være bange. Jeg mister point, jeg er virkelig tæt på. Man mister ikke nogen point. Så kan det også være, at de der streamsnipers, fordi der skal man jo have en marker. Så de der streamsnipers kan jo heller ikke komme ind, når man tænker sig. Åh ja, ham der er den ene, han kan ikke komme ind jo. Nej, han kan ikke komme ind. Det er nok Anna Christian. Han skriver, nej, normal, eller jeg er ikke med. Ham. Det er nok ham, der er face to sej. Er det dig, eller hvad face to sej? Det er ham. Det er hende. Ellers vil du ikke skrive det. Vi er ready, jeg snart op. Bare kom i gang. Der er nogen, der ikke virker for. Det er ham. Det er Anna Christiansen er face to sej. Just ban. Ban. Skal jeg banne? Nej, lad være, lad være, lad være. Nej, fordi jeg tror ikke, det er ham alligevel. To sek. Okay. Nej, kan vi så ikke bare spille skyms, når nu det er i arena? Nå, bare gå den til normal, så. Bare prøv bare at gå den til normal. Skal jeg gå den til normal? Ja, okay, bare gå den til normal. Vi laver den til normal, drenge. Nej, det gør vi ikke. Vi spiller skyms i arena. Jamen, det er fordi, der... Jamen, det er fordi, laver det, man kan ikke komme ind. To sek, dude. Jeg prøver lige at join og spørge, hvad der er galt. Kan I to ikke join? Hvad? Nej, vi kan ikke join. Der står ved mig, you cannot play this game. Okay, boys, time. Boys, vi laver lige koden. Yeah. Drenge, vi laver koden om. To sek. Okay, du sidder i lobby med Mads. Det er fint nok, Anne-Christian. Det er fint. Så er det ikke. Ja, ja, vent nu, drenge, for satan. Vi skal nok starte. Jeg skal bare lige have mig til at join mig. Ja. Hvad er det? Vi tager i normal. Helt normal. Nej, men hvorfor? Fordi det gør vi. Hvad så, Magnus? Hvad så? Magnus, vi sidder altså og spiller solo. Nej, jeg streamer lige nu. Med 8 seere lige nu. Og vi sidder og leger gemmeleje i custom code. Jeg havde legit regnet ud, at du ville købe det der skin. Ja.
Hvad sagde? Mathilde, jeg kan ikke spille lige nu, vi er i gang med et livestream. Du kan gå ind. Må jeg komme? Ja, prøv lige at lade mig med kick ham. Lad lige være. Han er faktisk... Ja, det var bare fordi du... Det var bare fordi du sagde, at du kan ikke være med. Jamen, ja, det var, jeg skal bare lige spørge, om han vil være med. Måske, det kan være, han vil være med. Sjøne? Sjøne? Hvad? Du kan være med, hvis det er. Ja. Altså, du så gå ind på min stream, Emil Ries, okay? Jamen, hvad skal jeg? Du skal bare gå ind, bare gå ind på min stream, og så lyt, hvad jeg siger, okay? Jamen, det kan jeg ikke endnu. Jamen, du så lige, fordi at vi er lige i gang med noget. Okay. Okay, chat, vi laver koden om, fordi der er nogen, der ikke kan komme ind, okay? Koden er du sej. Ja. Hvem fuck er ham der, så i space, du sej, altså? Det er ham! Jeg blokker ham. Det er ham der! Det er dig, der bliver ved med at skyde os! Blok ham, dude. Blok ham. Jeg har ham ikke engang som ven. Hvordan fuck er han joinet? Jeg kigger ham. Ja, hvad? Okay, chat, vi laver koden om. Koden er... Ja, nej. Du sej. Nej, koden er også 1-2-3. Nej, koden er også 1-2-3-4. Okay, også 1-2-3-4 koden. Koden er også 1-2-3-4 chat. Og det er du, og det er hide and seek. Så ready up. Yeah. Men det... Vi laver hide and seek på hele mappet. Vinderne for shoutout. Nej, der er nogen, der synes nogen, der lever på min Jeg har kun 6 serier nu. Før der har jeg 10 eller sådan noget. Okay, skriv lige alle dem, der er med. Der er ikke nogen, der gider. Og Lav er også klar. Hold lige 2 sek. Lav, kan I join? Jeg tror, der er nogen, der ikke kan join. Hallo Mikkel Emil Brun, hvad hedder du på Fortnite? Hvad hedder du på Fortnite, Mikkel Emil eller? Nå, det er dig, Lav. Dude, nu er ham der joinet igen, fordi nu er der 7 inden, og før var der 6 inden. Hvem? Når ham der face? Skal jeg starte? Skal vi så ikke bare gøre det i duo og rene? Nej, bare start det. Der er ikke flere. Okay. Okay. Hvem fanden er der dislike i min video? Jamen, jeg ved godt, hvem du er, Mikkel Emil Brun Twitch Pickles. Ej, skal vi ikke sige én by? Hvad hedder du på TikTok? Skal vi ikke bare lige sige én by, dude? Hvad hedder du på TikTok? Jeg hedder Emil 6684. Kan vi ikke bare gøre det i en by? Boys, skriv i chatten, hvad for en by vi skal gøre. Nej, vi gør det ikke i en by, nej. Jo, prøv at se, hvor mange vi er inde. Nej, sgu da ikke i en by. Ja, når man er mange inde, skal man ikke gøre det. Fint op, vi gør det i en by. Vi gør det i Frenzy. Frenzy er en perfekt by at gøre det i. Vi gør det i Frenzy. Ja. Og vi lander her. Vi gør det i Frenzy, og vi lander her. Så kan I få det til at loot. Eller til skal... Nej, de må ikke loot. I må ikke loot, fordi når I bliver skudt, så må I ikke skyde os. Men I må gerne bruge launchpad, men I må ikke bygge. Du, kom nu herover, du. Vi skal loot herover. Hvor? Nå, der. Ja, jeg vidste ikke.
Det er et eller andet godt i Frenzy. Jeg er sådan set klar. Hvor mange ting har du lige? Shotgun er jeg. Pas på ham, når han ikke streamsniper. Hallo, ja. Twitch Pickles, røg ind! Eller hvad er Twitch Pickles? Så finder jeg en sniper i min første chest, så jeg skal lige være med at loot. Det synes, du har så godt loot. Jeg looter sgu heller ikke, der går der. Twitch Pickles, er I inde, eller hvad? Så... Nej, hallo, vi skal blive herovre. Vi... Nej, bliv der, hvor du er. De får 3 minutter eller sådan noget til at gemme. Ah. De får noget tid til at gemme sig. Så bare lad være med at gå derovre. Nej, du kan se, hvor de er. Du skal ikke gå derover. Jeg kan ikke engang se én person. Du skal ikke gå derover. Kom over til mig. Bro, kom over til mig. Fordi så kan vi også finde dem sammen. Lad være. Godt. Godt, du kommer over til mig. Den er på... Og I skal lade være med at skyde os, søsne chat. Adam, er I i den, eller hvad? Fuck, der er mange. Der er nogen, der synes, nogen er ikke givet. Der er ikke nogen. Der er nogen, der ikke ser med. Det, har du set, hvor mange vi er i den? Det er også sent på aftenen, jo. Ja. Jeg mangler bare lige en A, og så er jeg klar. Nej, du skal jo ikke gå hen i byen. Lad være, og så I skal være. Og I skal blive stående der, hvor jeg er. Lad være. Hallo, lad være. Hallo, jeg skal slukke, hvis jeg ikke tiger stille, så please lad være. Du skal ikke snakke særlig højt. Eller du må gerne snakke højt, men hør hvad jeg siger. Husk det. Men du skal ikke gå over i byen. Kan du ikke lige droppe med jer? Der er nogen herinde. Vi kommer nu og finder jer. Ja. Du kom lige hen til mig. Vi kigger hver sted i den her grotte. Der sidder en inde i den her grotte. Kom, jeg skal først hen af jer, vi... Nej, kom nu! Drop lige ned. Der sidder en inde i den her grotte. Du går den her vej, okay? Kig her! Hallo! Ja? Kig herinde, du kigger den her vej. Så kigger jeg den anden vej. Ja, jeg har fundet ham. Du kan ikke må bygge. Det er lav. Kom igen, lav. Det er først, når der er en tilbage, at vinderen bliver fundet. Har du finishet ham? Nej, jeg tager ham sgu da op på ryggen. Ærgerligt, at det ikke er inde i zonen. Skal vi gå over til en ny by? Nej, vi venter bare. Okay, jo, vi går til jo. Vi går til Salty Springs. Afsted. Ja, og så gemmer vi os derovre. Og en eller anden, kom lige herover for at ride, lav. Kom lige herover. Arrive, nej, lav. Hvorfor skal I arrive ham nu? Lav, gå lige den vej, hvor personen er. På den vej, hvor han er. Og undskyld, lav. Min fejl. Bare lige tage en reboot, så. Adam, så droppen af jer, jeg Adam, skriv om du er inde. Adam, skriv om du er inde. Det vil jeg godt lige vide. Men sorry, er der bare ikke så mange gennemsteder igen. Jeg tænker, Weeping, det er inde i midten af zonen. Weeping. Se, ej, vi går ind i Weeping. Ej, det synes jeg for stort. Det. Ja, det er det nok. Jo, vi kører sorgerligt, kom. Kører vi bare sorgerligt? Ja. Mark lige der, hvor vi går hen. Vi går til salt.
tror jeg overhovedet, der er nogen på stream. Adam, hvor kan I se, om I kan finde mig, eller hvad? Er der nogen, der kan se, om I kan finde mig? Altså ikke dræbe os, men... Hår, I går bare... Der går bare tre... to over ved siden af dig. Ja. Yeah. Ja, jeg skal med båden, boys. Sig lige det. Tag båden derover. Adam, vi ved godt, det er sårligt, ikke? Ja, vi bliver ude for nu. Nu er det bare nu, vi skal stå stille. Det giver en chance. I skal bare over igennem jer, bare over igennem jer, over igennem jer. Ej, den der, det er nooben! Det er nooben! Han vil nok dræbe mig! Efter. Nej, det er det ikke. Jo, kom efter. Skal vi skyde ham? Nej, lad være. Han gør ikke noget. Han gør ikke noget. Det er, nej, han... Han bygger. Han har jo den der pik af. Hvad? Bare lige tjek hans navn. Bare lige dræbe ham. Det er en test. En test! Det, ja, det var ham! Det var Anonymous. Det var ham. Skal vi dræbe ham? Ja, nej. Det er to nu. Nej. Det er sådan en play. Du. Åh. Invite, eller... Kom. Så jeg vidste, det var dem. Jeg vidste, det var jer. Jeg havde regnet det ud på fornemmelsen. Bare bliv her. Nej, ikke nu, ikke nu. Ja, ikke nu. Vi giver dem lige lidt tid. Jeg går heller ikke ind nu. Fri, der er også en der. Der kommer ind i båden, tror jeg. Adam, er det dig, der kommer i båden? Er der kommer en noob? Det er ham nu. Det her, det er nooben, du. Det er nooben, det var den forkerte, vi dræbte. Ja, det her, det var nooben. Det var face, du sagde. Så er der kun to tilbage. Og undskyld, drenge, det er min fejl. Jeg er kommet til at dræbe. Fuck jer, yeah, undskyld. Eller fuck jer, yeah, hvad fuck snakker jeg? Sorry, drenge, det var min fejl. Det var fordi, der står anonym, og sorry, drenge. Det er min fejl. Jeg vidste, det var ham. Altså, undskyld, drenge. Skal vi ikke bare gå ind nu? Jo, vi kommer ind nu. Sorry, drenge, det er min fejl. Ja. Yeah. Det er jeg ked af. Sorry. Nå, det var Adam og ham. Jeg kom... Sorry, drenge. Det er min fejl. Undskyld, vi dræbte jer, Snutti. Snutti og Adam, undskyld, vi dræbte jer. Det var fordi, vi troede, at, at der var en eller anden, der var sammen med ham, der er markeren. Hvor er vi skal leve? Eller skal vi ikke bare gå videre til det næste nu? Gå videre til det næste, ikke? Ej, jo, skal vi ikke gå videre til... Nej, nu luter vi. Jo, videre til næste. Vi kan ikke nå det for sjov. Weeping Woods. Ja, Weeping. Sorry, Snutte, det var min fejl. Jeg vil gerne lige se, hvor de var henne. Om de kom ud for det røde eller det blå. Det er en af dem, det må det være. Der, han er der... deroppe! Den... Ja. Ej, de kom begge to ud derfra. Det er dumt, fordi der er kun en, der vinder. Jo, det er den sidste, der er i livet. Det er den første, vi nokker, så jeg vil råde til ikke at gemme jer sammen. Men jeg tror, de er mates. Er I to mates? Er I det? Crouchfish, ja. Er I to mates? Ja, okay, det er de. Han er lige nækket. Prøv lige at gå hen og hak ham. Gå lige hen og hak ham, dude. Nej, gå lige hen og hak ham. Jamen, de er sammen. Hvorfor? Gå lige hen og hak ham, ikke? Sådan så vi lige kan se, at de er sammen. Kom her.
så skal vi lige prøve at hakke hinanden, så vi kan se, så kan vi se teammates. Ja, okay. Ja, det er de. De rammer ikke hinanden. Gå ind igen. Åh, jeg skal gå ind igen jer nu. Vi bliver her. Gå ind igen, gå ind igen jer. Gå ind igen jer. Sådan der, de gør det. Hvordan nikker man egentlig? Nikker jeg nu? Må jeg se. Ja, du nikker, prøv at se. Ja, nikker jeg nu? Nej, nu gør det sådan her. Lol. Lad være med at holde øje, det er snyd. Det gør jeg heller ikke. Og det er den første, vi dræber, og så skal han få lov, så prøver han en gun og dræber os. Lad være med, du skal ikke gå tættere på. Men seriøst, det ødelægger det hele tiden. Gør jeg det? Nej, det ødelægger det. Zonen ødelægger det. Ej, jeg har fundet en herovre. Men du må ikke dræbe nu. Nu bliver jeg til at gå videre, seriøst. Okay, nu må I gemme jer over hele mappet. Gemme jer over hele mappet. Det er hele mappet nu. Ja. Inde i zonen, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Og I skal ikke bare gå. Hele mappet, det er hele mappet. Det er også bare tåbeligt lige når vi går derover, så. Hele mappet. Det er hele mappet. Du skal lige droppe din guns. Når den er på 20, og hvis du ikke har droppet din guns, så. Hvis du kan droppe din gun til 20, så dør du. Ja, fint nok. Han tog den igen. Han tog en gun igen. Tre. Nej, det gør han ikke. Den faldt bare ned, det gør han ikke. Så i zonen irriterer jo bare. Bare gå, jeg vil sige, at de skal gå derinde. Her dræbte jeg, ved du godt, hvem Lakan er? Nej. Lakan? Ham der, der bruger det der, elfskin hele tiden. L-A-C-H-A-N. Åh, oh, ja, ham. 13 millioner, ham har jeg dræbt lige her. I custom game. En af mine venner, ikke? Han var sub på Twitchbom, og så gav han mig koden. Og så streamsnipede jeg ham her, ikke? Og så, hvad nu, så fik jeg ham. Ja, så jeg har fået... Vi kommer ud og dræber. Ja. Jeg har 4 kills. Nu siger vi ikke mere, at I skal gå ind i zonen, for nu dræber vi jer bare. Fordi nu er zonen så lille, så nu kan må I bare løbe, når I bliver skudt. Men I må ikke bygge. Nej, I må ikke bygge, når I bliver skudt. Gjorde de egentlig ikke det? Hvad nu hedder... Gjorde Lav egentlig ikke det, da han blev skudt? Nej, det gjorde han ikke. Nå, okay. Plus, det er den, der først dør. Tror du, det er Dark Bomber, eller ham der, der droppede sin guns? Jeg tror, det er ham der, der droppede sin guns. Same. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, ham den anden, han er ret tog. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Jeg tror, den ene har gemt sig herinde. Der er en eller anden, der har gemt sig herinde, det ved jeg. Den anden! Kom frem, Josh, du har vundet. Ja, du får lov til at dræbe os. Ham den anden, kom frem. Jeg laver bare lige 90's. Han er vinderen. Kom hun frem, lægger Josh. Jeg lige pludselig. Hvor er du? Hvad laver du, dude? Kom ud. Ja, så drop din guns, Flexi, så kan han nappe dig. Det er ham, der skal dræbe dig, ellers er det ikke realistisk, at du skal dræbe ham. Hvem er det? Det er Dark Bomber, der har vundet.
Ja, vi callede den begge to. Bare skyd ham. Du må gerne. Skyd ham, hvad? Du må gerne. Gør det. Gør det nu. Så dø til fall damage, hvis han ikke vil. Ja, sådan er. GG, hvem er det? GG. Det er en nøgle. Nej, det er lav. Det er lav. Nej, det er. Jo, det er. I kunne også lav. Nej, for vi findes jo lav. Lav, du blev rebootet. Han blev rebootet. Vi findes jo lav, nej. Jo. Lav. Det tror jeg sgu ikke. Det var dig, eller vil du være? Det var det ikke. Vil du være en gæmpe? Jo, det var det. Ja, præcis. Så er lav blevet rebootet. Lav. Så er lav blevet rebootet. Vi laver det igen. Nej, der er nogen, der ikke rigtig gider. Der er nogen... Altså, drenge, skriv i chatten, hvad I gerne vil. Skriv i chatten, nej, nu lander vi bare... Nej, jeg har en idé. Vi laver bare helt normalt, hvor vi lander i en by. Det griner. Nej, nu skal vi bare lige se... Jo, ellers så gider jeg synes ikke mere. To det laver sek, vi. To sek. Hvad så, Lav? Easy W! du blev rebootet igen. Jeg ser, du ikke kan modde det. Ja. Let's go! Please hit W! Okay, Adam og Snuddy, I vil gerne fight, eller hvad? Adam og Snuddy vil gerne fight. Okay, vi laver bare en fight i en by. Giv mig lige... Jamen, vent lige, det er fordi, jeg synes bare 5, det er for lidt. Vi er 4, og min chat... Det er fint nok. Nej. Jo, bare i en by, det er fint nok. Altså, det, hvad skal vi ellers lave? For at få de andre kom med. Kom nu bare. Nej, kom nu bare. Giv mig permission, eller... Giv mig partlige. Så er det bare i en sten, 2, 3, 4. Hallo drenge. Hej. Vil I ikke være med til at spille mit stream? På stream? Nej, altså. Det er fejl. Nej, vi spiller derinde. Oh god, så kan I bare komme ind, hvis det er. Okay. Lad mig lige til par liter igen. Ja. Hvis vi ender i en by alle sammen derude i chatten, koden den er ost 1, 2, 3, 4. Hvorfor liber du hele tiden, Søs? Fordi jeg prøver at få andre med. Det er fint nok. Det var også griner, da vi bare var to duer ude i pladsen. Det griner. Ost 1, 2, 3, 4. Så ser vi bare lige, hvor mange der joiner. Er du med, for vi også streamer i morgen, når det er det? Ja. Alle sammen, husk lige at give mig et sub, ikke også? Så I sidder. Alle sammen giv mig lidt sub, så I fucking søde søs. Alle sammen giv mig lidt sub. Jeg skal op på 20 subs, inden vi starter. Nej. Nej. Jo, kom nu. Det er et sub. Kom nu. 20 subs, og vi starter. 20 subs. Skal jeg lige gå under sub på min Tekken account? Det tænker jeg lige at gøre. Nej, det er dem. 20 subs, kom så. 20 subs. Bare skriv, når I har subbet. Skriv, når I har subbet. Skriv, har subbet. Når den sidste, der har subbet. Vi skal op på 20 subs. Kode er ost 1234. Kom så. Chats. Joiner I eller hvad? Kode ost 1234. Hvad med det der LFN? Nå, for fanden. Ja, vi starter nu. Skal vi bare starte nu? Du har lige unsubbet! Nej, du starter ikke! Jeg svarer på mit liv, jeg har ikke unsubbet. Jeg kommer til at starte. Og jeg svarer på mit liv, jeg har ikke unsubbet. Der står... Lige før der havde jeg 20, nu har jeg 19. Nej, nu har jeg 20. Jeg har ikke unsubbet. Jo, jeg kom til at unsub. Ja, okay. Så... Nu har du 21. Ja. Nu har du 21. Bliv ved med at sub, boys. Jeg Ja, følger jeg dig egentlig ikke. Prøv lige at gå ind på TikTok og se, om jeg følger dig. Og så like lige alle mine videoer ind på TikTok, boys. Jamen, jeg har ikke... Jeg ved ikke, har du 34 videoer? Ah, det har jeg så ikke.
Hvor mange videoer har du så? Jeg ved ikke, jeg tror jeg har sådan 12, 13, 14 eller sådan noget. Hvad hedder du? Emil 6, 6, 6, 4? Åh, der var nogen, der ikke kom med. Der var nogen, der ikke kom med lige. Nej, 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 ej, seriøst. Vi skulle bare lande i den samme by, jo. Der var kun ét andet hold, der ikke kom med. Vi kom ja, ikke med. Men hvad hedder du på TikTok? Hvorfor? Men fordi jeg gerne vil følge dig. Emil 66A4. Jeg følger dig nu. Følg mig lige på YT. Følg mig lige på YT i min gris nu. Liker du lige alle mine videoer eller hvad? Ja. Kig det der, det er så fucking sygt. Oh my god, det er sniper. Du skulle da ikke komme op for you. Nå, skal du... Prøv lige to sæk, du. Hej. Du skulle lave slukke, eller hvad? Lave slukke, eller hvad? Ja. Nå, okay. Du kan bare spille solo i det her, eller hvis det er. Lige hvor du en gang til, så slukker jeg søst. Okay, undskyld. Du er faktisk kommet på for you, lol. Hva? Du har 26 likes. Du er faktisk kommet på for you. Ja, hvad er der? Det var lige på grund af dig, at vi kom i det normale game. På grund af, at du lige ved sådan hvad så. Hvad er det, vi har kommet på? 8, 1, 2, 3, 4. For you, inde på TikTok. Hvad er det? Du har 104 likes på video. Ja, det ved jeg godt. Og hvad er der med det? Det betyder, at du er på for you. Gør mig lige til par liter igen. Hvad er you? For you. Hvad betyder kom. Det for helvede? Det ved jeg ikke. Giv mig nu bare party leader. Så i sidste gang, og hvis det, der er en eller anden, der joiner eller et eller andet, så slukker jeg så. Det magter ikke mere. Årst 1, 2, 3, 4. Og alle lander i samme by. Du sagde selv start, jo. Så er du ready? Alle sammen ready up. Ready up. Ready up. Hvad mener du, Adam, at hele verden kan se den video? Hvad mener du? Adam, joiner I, eller hvad? Jeg tror ikke, Adam, at de gider mere. Se det der, for bare når der kommer 4'en, så starter jeg seriøst. Vi spiller bare creative. Jeg magter ikke. Nu vil jeg bare gerne spille, kan jeg godt mærke. Bare stop din stream. Nej, jeg stopper ikke på stream. Okay, fint. Stream, jeg stopper nu. Adam, hvad hedder det? Kan du ikke bare lige join mig? Stream, jeg stopper nu, okay? Vi ses stream. Husk at like og subscribe.